Velkommen til det nyeste afsnit af Rejsen. Heldigvis har vores gode samarbejdspartner DSB synes, at det har været en kæmpe succes, så vi får i alt 10 afsnit i den her sæson 4, hvilket er helt andet. De sidste to afsnit har været med forsanger Emil Gold, og i dag sidder vi med de to skuespillere fra Centrum-serien, som Jonas Risvig har været med til at lave, som også har været gæst i podcasten. Det blev optaget under de helt heftige corona-lockdowns og tider, hvor faktisk er mange af afsnittene også er blevet skrevet af unge selv i samarbejde med Jonas, som er meget interessant. Så velkommen til Anemone og Silje. Tak. Tak. Hej, det er godt. Ja. Vi har nu meget godt. Det har da været en helt anden slags coronatid for jer. Ja, for fanden. Ja. Ja, og hvor at alle andre bare har haft syg nødtur på og lockdown og alle de ting, så har I bare været i gang og nærmest skabt en karriere, og sådan, eller i hvert fald start på en karriere og sådan noget. Kan I fortælle lidt om den tid, hvordan det har været at være sammen med andre mennesker, som bare har været helt nede i kuldkælderen, og I har bare været helt boomen? Ja, det har jo været lidt ambivalent på en eller anden måde, eller kan man sige det? Mm. Ja, altså sådan, ja. Jeg tænker meget på, eller jeg først begynder at tænke over det nu her, hvor at man tænker lidt tilbage, og så snakker jeg med folk om, hvordan de havde det i karantæne, og at det var virkelig hårdt, og sådan, de mærker de der dage, hvor de bare, altså de bare, eller uger, hvor de bare ikke lavede noget. Og så kan man altså tænke på sådan, jeg har slet ikke haft den der følelse, og så var jeg sådan, hvorfor fanden er det ikke, hvorfor har jeg ikke synes, at karantæne var nederen. Og så kan man tænke, at det er, fordi jeg rendte rundt og optager, ja, jeg har ikke haft nogen karantæne. Mens alle andre, de lavede ingenting, og deres liv gik i stå, så startede mit liv lidt på ny. Ja. Det er faktisk et af de mest indflydelsesrige år, jeg nogensinde har haft i det her år. Altså, der er sket så meget på mega kort tid. Så det er jo, altså, som du siger, mega ambivalent at sidde og snakke med folk om, at det var vildt tragisk og ubehageligt på mega mange måder. Det var ikke en særlig fed ting, at ens land lukker ned. Nej. Og mens de her muligheder bare gik i stå, så fik jeg bare så meget. Det er spændende at tage mig til. Det var virkelig syret. Det var også vildt at tænke på, at altså, uden corona, så havde alt det her jo ikke sket. Mm. Så sådan, altså selvfølgelig vil man, altså, corona, det er jo noget lort, og det skal ikke, det skulle ikke være sket, corona. Der var ikke nogen, der, jeg ved ikke. Nej, men når du bliver 50 år, tænker du tilbage på den tid, hvor der corona var, så yes, that's the best time. Man er lidt taknemmelig. Så snart 2020, bedste år. Og så alligevel det er sådan. Åh, det er farligt. Nej, det er ikke, fordi du skal tænke på, vi har også brug for noget positivitet i den her tid. Det er rigtigt. Det bliver vi nødt til, at ikke hele tiden bare have snakket om, corona og nødtur og sådan noget. Og det er også fantastisk, at det kunne give noget fedt til nogle andre mennesker. Mm. Det, vi lavede, gjorde faktisk, at det var lidt nemmere for nogen at være desværre. Så præcis, det var også positivt. Hvilket jeg har fået kæmpe meget ros for. Ja. Altså det her med, at lige pludselig kan du sidde der og få noget relaterbart på skærmen i form af en serie, som er meget nemmere at sluge for unge mennesker, end at læse en artikel. Ja. Eller en bog. Jeg kunne også forestille mig, at det er fedt at se noget aktuelt. Ja. Selvfølgelig, man kunne også godt lave en serie, der omhandler det, men så kommer det ud lang tid efter, ikke? Så laver man det nogle år, ligesom man stadig laver film om en verdenskrig. Det bliver man jo aldrig ved med. Eller det bliver man altid ved med. Ja. Men at se det undervejs, tror jeg, det var rimelig vildt. For nogen, der var nogen, der tog det ved hornene så hurtigt, og ligesom handlede på en global krise midt i det. Mm. Jeg tænker, det kunne have været ret vildt, hvis der var andre. Det er næsten en reportage. Det er en direkte reportage, bare lidt fiktivt. Der er en univers, ikke? Det var, tror jeg, man var meget, meget sygt. Så man lige kunne føle, at man ikke var så alene, når vi skulle være sammen hver for sig og alt det der. Mm. Kunne man lige samles et sted. Ja. Og vide, at der var andre, der gik igennem det samme. Mm. Ja. Hvordan starter egentlig sådan det hele, sådan rigtig dårlige klassisk journalistspørgsmål, som jeg havde at stille, men lige med jer, så synes jeg faktisk, det er ret interessant, fordi jeg faktisk ikke ved så meget om, hvordan det startede. Det må være ret interessant, altså sådan, er det jer, der kontakter dem, er det dem, der kontakter jer? Er der, altså, også fordi I jo selv udlærte skuespillere. Ja. Så kan I fortælle mig lidt om den proces, selvom I måske har fortalt den mange gange. den ligger bare klar. Præcis. Altså, det hele starter med, at vi kommer til at have lidt kendskab til Jonas og Jonas' Instagram gennem min daværende kæreste. Og sådan,
Han laver en serie med Jonas, og vi følger ham på Instagram, fordi Jonas er meget aktiv på hans Instagram, og har også brugt den virkelig, virkelig effektivt jo. Ja. Jeg var en af, faktisk en af de første, der var med i hans interview, det her, hvor han lavede Instagram med ham. Ja, jeg har set det. Nå, præcis. Med mig? Ja. Eller bare set? Nej, jeg har set det. Du får sådan en ud i luften. jeg var meget trofast seer på det tidspunkt, fordi jeg kedede mig også. Ja. Ja, det så jeg også meget af. Ja. Nice, det var også pisse fedt. Digital plus social, tror jeg, det hedder. Ja, præcis. Ligger også på YouTube. Altså, han troede jo bare, at der var bare et hul, og så fyldte han det bare ud. Sådan, det stod stille alt sammen. Ja. Det er jo genialt. Men jeg sidder og set det og holde lidt øje på Instagram. Fuldstændig. Men inden det, så havde jeg faktisk skrevet til Jonas, for han laver de her på stories, så søger han skuespiller, eller han er jo så mega ligeglad. Han skriver faktisk, erfaring er underordnet. Mm. Men han havde nogle, i februar havde han lavet sådan en opslag i min aldersgruppe, så jeg skrev til ham. Det gør jeg også, ja. Og så kom jeg med i et lille projekt, som faktisk var det oprindelige centrum. Okay. Som var en anden idé, og det blev sådan lidt DR. Det var bare ingen dags arbejde. Mm. Men så kom corona. Og så afviste det jer, ikke? Ja, jeg ved ikke, om de afviste, men de lukkede ned. Okay. Altså, de lukkede ned for produktioner. Nå, okay. Fordi at det var, det tror jeg... Jeg kunne lige forestille mig, at der var sådan noget, så afviser de det, og så ser de det boomer på internet, og så vil de måske gerne have det, i stedet for bare at sige, prøv at høre, nu kører vi med et eller andet, der er anderledes, let's go. Og det er så typisk for tv-branchen, at der er sådan nogle redaktører, der er pisse bange for at gøre ting. Og så er det sådan lidt, vi er bange, vi gør altid det, som vi skal gøre. Det er sådan, altså... Ja, måske. Meget dårligt. Det er bare lige et shout-out til alle de der redaktører, der er fucking bange. Bare være lidt mere... Ja, præcis. Men så, jeg modtager i hvert fald et opkald fra Jonas. Ja. Kort ind i det hele ramt. Og så siger han, hey, jeg har den her idé, og jeg vil gerne lave noget fiktion selv. Og blablabla. Han snakker i sådan en halv time. Og det lyder vildt fedt. Og jeg forstår ikke helt, hvad det er, han vil med det. Han er sådan, jeg er sådan, fedt. Hvorfor? Og han havde skrevet dagen inden, han gerne ville snakke, og det havde han også gjort med dig. Jeg var sådan, okay. Vi forstår ikke helt. Og så var jeg sådan, okay, sygt. Hvorfor ringer du til mig? Hvad skal jeg med det? Så han sådan, nå ja, det var bare, vi har valgt at høre, om du vil spille med. Og så var jeg sådan, ja, det vil jeg sgu gerne. Så vi sådan, okay, fedt. Jamen, jeg tror, vi mødes her med sådan en uges tid. Vi laver måske bare sådan 2-3-4 afsnit. Og det er også det, han... Ja, det var sådan noget. Ja, så mødes vi lige, og så eksperimenterer vi lidt. Prøver det af. Og så kunne det være fedt, hvis vi får sådan, hvis vi når op på de der 5.000 seere, men altså, det er jo også bare lidt for sjovt. Det er lidt for hyggens skyld. Vi mangler noget at lave. Så det kunne være, at du har lyst til at prøve det. Det kommer til sådan, indtil videre er det bare sådan på tirsdag, vi kører, så er det måske bare det. Mm. Og på det her tidspunkt, så har Jonas jo lige dobblet sit, eller sin, hvad sådan, følgert, altså på Instagram, så han var rimelig aktuel. Det gik rigtig hurtigt. Og har jo siddet med stort set alle danske personlige personligheder. Sådan en tidligere statsminister. Ja, det er jo sygt vanvittigt gennem Instagram og live-videoer. Det er helt ældreligt for folk til at sidde og sætte telefoner på skærebrædder og bøger og sådan noget, og sidde og hygge sig i stuen. Det var vildt sygt at se. Okay. Og så vildt på det tidspunkt at blive ringet op af ham, ikke, og vide, hvad man skulle lave. Jeg tror da også, det er meget sigende for Jonas' arbejdsmoral, tror jeg, det her med, at så kommer der en lockdown, så er der måske nogen, som tænker, åh, fucking luksus, så de slap lidt af, du ved, det gik alligevel så hurtigt. Han tænker bare, åh, der er ikke noget at lave, lad os finde på noget at lave. Og det var så vildt, hvor hurtigt han rykkede på det. Jeg tror, det må have været nærmest aftenen, inden han fik sin idé. Så skrev han et manuskript, så var han sådan, han har det her sådan, det er sådan lidt et fast hold, eller sådan fandt kamera, nogen, der havde lyst. Så siger man da også virkelig, altså... Og jeg skulle til at se, hvad skal man nå sig til? Men det skal man i hvert fald. Det skal man Men det siger, han sagde jo også i mit interview, der interviewede ham det her med, at 80% er lige så godt som 100% eller 70% eller sådan noget. Mm. Og det var det der med, at man bare skal rykke nogle gange. Ikke være bange for at prøve at lave ting perfektionistisk. Fordi hvornår er ting egentlig perfekt? Ja, det er præcis. Men okay, så I bliver kontaktet ved at komme ud og lave alle de her ting. Ja. Hvordan er følelsen i starten? Fordi altså, hvis jeg har prøvet at skulle lave et eller andet skuespil bare for sjov, hvor det har været på en eller anden video, så har jeg bare følt mig fucking cringe. Altså, vi snakker, vi ses. Det var en syret følelse. Præcis, men vi vidste jo heller ikke. Vi troede jo bare, altså vi fik jo lovet, at det bare var lidt for sjov. Mm. Ja, så det var jo ikke... Vi havde ikke høje forventninger til det. Okay, så han nedtonede det fuldt ud. Det var jo bare... Ja, min mor sagde også, senere hen, så det ligesom
blev ret stort, så jokede vi med, da jeg sådan kom og sagde det der, så tænkte jeg bare, ja, smut ud og have det sjovt eller lave et eller andet. Det var sådan, i stedet for at sidde derinde og kede. Det var bare, altså, grineren. Hvem tænkte, altså, det var bare, vi stod på en eller anden vej, hvor vi ikke havde nogen tilladelse til noget. Og vidste, så kom du på farlov lige. Ja, ja, præcis. Okay. Det var også det, der var så underligt. Nå, det vidste de ikke. Nej, to dage inden ringede han og sagde det. Nej, vi havde et virtuelt, en virtuel læseprøve, ja, hvor vi snakkede for første gang. En dag eller to inden, og så siger han sådan, ja, jeg har også lige fået endnu en idé. Ja, Thor Farlov og Alex Høgh, de skal også bare lige være med, sådan, fordi jeg tænker, så kan vi få lidt opmærksomhed gennem det, eller sådan, og jeg kan bare, der er faktisk en video af det, en optagelse, hvor vi bare flipper ud. Vi var sådan, hvad fanden skal vi lave? Ja, men det var så latterligt. Så Thor Farlov skal spille din storebror, Erik, og jeg skal have i en karakter, altså min karakter skal have Alex Høgh, som det var bare sådan der, vi ja, men det var i ekstase. Og så mødte vi op og sådan, og vidste ikke, du ved, det siger sådan noget, vi vidste ikke, at der er noget, der hedder værsgo eller sådan noget. Nej. Så vi har aldrig nogensinde prøvet det der lort før. Det føles helt latterligt, og så at se en uge, ja, præcis, der var sådan allerførste, jeg tror det var allerførste take. Der fordi altså Anne-Mone havde jo prøvet lidt mere end mig. Men altså, jeg har været statist i nogle få ting, men altså, det fandme ikke meget, sådan, jeg har lavet, hvor kameraet har været helt op i fjeset på mig, og hvor jeg har skulle lytte til instruktøren. Og så begyndte jeg jo før at vaske på det der kamerasæt, og så begynder jeg bare at snakke, og så er Jonas sådan, Silje, nej, du skylder drømmekage nu. Eller hvad var det? Ja, fordi man skylder, når det er vaske, så er det bare, let's go, altså. Ja, ja. Og så, ja, okay. Det er døde lidt der. Jamen, klassikeren, det var sådan, klassikeren, at jamen, jeg forstår den godt, op, altså, og sådan, ved bare ikke, hvad man laver. Og så kontrasten i, at det er så to uger efter, så sidder vi der i den en eller anden have, hvor vi har været i Cecilias, vores manuskriptforfatters lejlighed, og det er bare det, vi holder til. Altså, det er jo så nede på jorden, og ja, skørt. Og så, altså, så ser jeg, at man kan følge med på YouTube, hvor det lige pludselig bare sådan for flere afspillinger. Det rammer 10.000 visninger på første dag, eller sådan noget. Sådan helt latterligt. Altså, i kontrast til det, vi lige har stået og lavet, ikke? Det var underligt, og jeg forstår det stadig ikke. Jeg forstår stadig ikke lige, hvad der er sket, og hvorfor det... Ja. Jeg kan også huske, at allerførste gang, det ligesom gik op for os, sådan der, what? Okay, så det er faktisk ret stort, det her. Der kan jeg huske, vi fejrede det med drømmekage. Okay. Og det var bare sådan... Det var... Altså, jeg kan bare huske, hvordan vi alle sammen på holdet var sådan, hvad er det, der sker lige nu? Det boomer bare ind med de der seere, og vi sad bare i haven der, og det var måske, så har det været anden optag i dag, eller tirsdagen efter, eller så har det været nogle, det var en af de første dage i hvert fald, og det var bare sådan, det var bare... Det var helt, altså sådan, altså lige pludselig, så får man følger, og så får man opmærksomhed, og folk, der sådan, giver mega meget respons, og så kom den første anmeldelse, eller altså, det ved, så lige pludselig, så medierne bliver interesseret, og så kommer der tv-hold ud og dækker det. Men den tid, den ting vil jeg rigtig gerne tale med om, faktisk. Jeg har nogle gode spørgsmål til lige præcis det, hvad der sker lige pludselig, når det bare lige pludselig går hurtigt og sådan noget. Ja. Altså, den kendetegner jo jeres generation rigtig, rigtig godt. Altså selv de ting, de siger, når de snakker om snus, så siger det jo ikke snus, jo. Så nej, siger det dausen. Og hvilket er sejt, altså fordi mange film, når de kommer ud, så når de begynder at bruge slang, så, sådan noget, så er det slang allerede dødt. Ja. Om et år hedder det noget andet eller et eller andet, ikke? Hvordan tror I, man har kunne portrættere den her serie så godt? Og det er jo også det, jeg har fået vildt meget ros for, at den er så aktuel. Jeg tror, det har noget at gøre med, at det har vi jo snakket mange gange om før, at Centrum ikke har det der filter, som rigtig mange andre ungdomsserier har, fordi vi lige netop selv, vi var ligesom, der var ikke nogen tv-kanal eller noget, der sagde, det her må jeg ikke sige, eller pas på med at snakke for meget om sex, pas på med at snakke for meget om alkohol. Vi var jo bare sådan der, vi snakkede bare om alt, og det tror jeg også bare sådan, ungdommen er jo bare, folk begynder at drikke tidligere og tidligere alder, og det handler bare, når vi er unge sådan, i Danmark, nærmest bare, altså sådan,
folk drikker jo bare virkelig meget og tager til fester. Og sådan, jeg tror bare, det fylder faktisk bare meget i unges hverdag. Ja. De der ting, man ikke rigtig må. Mm. Ja, ja. Jeg synes selv, jo mere man får at vide, man ikke må, jo mere tænker man, det der, jeg ikke må, det er det, jeg skal lave. Jeg synes bare, selv Jonas har været rigtig god til at sætte ord på det. Ja. Hans måde at arbejde på er lidt, at hvis man, det er sådan, jeg får for det, men at hvis man forestiller sig, at normal ungdomsfiktion er nogle voksne mennesker, der prøver at gætte sig frem til, hvordan de unge tænker. Ja. Det er jo egentlig virkelig latterligt, at du bare kan spørge de unge selv. Helt vildt. Det er jo virkelig dumt i princippet, at man ikke bare går direkte til kilden. Ja. Og så jeg tror de altid, at data og sådan noget kan vise alt. Vi har den her data, der viser det her. Det er sådan et, okay, tillykke. Ja. Hvad med at gå ud og snakke med folk? Ja. Men hvis man skal sammenligne det, så jeg tror, altså skam blev jo latterligt succesfuldt. Og det var så også, de har de så alligevel også brugt 4 år eller et eller andet på at samle, altså spørge unge og snakke med unge mennesker. Hvad handler, eller hvad laver I, og hvad er fedt, og hvad er ikke fedt, og hvordan snakker man, og sådan nogle ting. Og det gør det bare autentisk. Mm. Det gør det ikke, hvis man prøver at gætte sig frem til det, eller prøver at snyde sig frem til det. Det gør det faktisk helt kikset. Og sådan, ja, præcis. Men man kan jo se det der med, at han har ligesom, altså at de unge også har været med til at skrive præcis, det. Præcis, det er det, der gør det. Hvilket er jo, tror ikke særlig mange andre instruktører ville kunne fjerne sit ego og så sige, nå okay, lad mig lige få noget hjælp fra nogen, som er uprofessionel. Fordi det handler mange gange, det handler mange gange også om folks ego, skulle du tænke på. Ja. Nej, men jeg er det her, og sådan, jeg skal sgu ikke, og det er mit, og sådan noget. Mm. Og sådan, det er da underligt, hvis du kan få hjælp, og det bliver lidt bedre. Ikke? Ja. Jeg tror, altså det er, han også har kaldt det fra unge til unge, tror jeg betyder helt vildt meget. Ja. Ja. Og så har vi også, vi har haft en kæmpe indflydelse på det. Det gør, der har jo været et manuskript, der har været replikker, men det er lige vores spillers sådan finish, eller lige det der vores altså personlighed, der lige har sat, der har toppet, ikke? Ja. Sådan, hvis der har været et eller andet, det der vil jeg ikke sige, det kan også godt være nogle gange, så er der for mange bandeord, eller sådan, det kan sagtens være det, at man sådan, det er fucking fedt, det, sådan, det vil jeg faktisk ikke, jeg vil bare sige, det er da meget nice, det kan man ikke, det er ikke altid, selvom der er nogen, der prøver, okay, så der er sådan, bare sådan noget helt latterligt, som hvis nogen prøver at skrive sms-tråd inde i ungdomsfiktion, ikke? Og så putter de alle mulige emojis ind, eller prøver at lave slang, og sådan skriver man bare, ikke? Man kan faktisk sagtens skrive normalt det. Det er helt misvisende. Er det rigtigt, at man facetimer mere? Eller hvad? Nej, jeg facetimer mig ikke særlig meget. Kun med min alder til det. Det ved jeg ikke. Det kommer til... Okay, jeg har bare hørt. Jeg ved det ikke. Der var bare nogle yngre, nogle jeg kender, sådan, og mine fætters venner, og lidt yngre end det. Og sådan, og de var sådan, vi facetimer bare hinanden. Jeg tror, at i nogle kredse er det bare lidt nemmere. Så har man bare lige hinanden med. Eller de der messenger-videoopkald. Hvor der bare er sex inde i det, og så laver man det der filter på hovedet, hvor man laver det der grimme ansigt. De første 2 minutter, det er fornuftige samtale. De sidste 5 minutter, det er bare ikke, der sidder og leger med filter. Det er også fucking sjovt. Jeg synes, det er pisse sjovt selv. Tror I, nu er jo det her blevet lavet på helt vildt low budget, jo. Altså, det er jo helt sygt, altså, hvordan man har lavet det på den måde. Altså, kæmpe cadeau. Tror I, det havde været det samme, hvis det var blevet lavet på sådan et stort budget? Og hvad for nogle ting ville være, altså sådan, forstår I mit spørgsmål? Ja. Altså, jeg tænker, at nej, det ville ikke være det helt samme. Og så alligevel, fordi sådan, jeg ved ikke. Jeg kan bare ikke se, hvad vi skulle have brugt penge til, faktisk. Fordi det var jo en del af charmen, eller realiteten, at man var udenfor. Egentlig har vi ikke behov for at skulle have, jeg ved ikke, man kunne lave nogle ting alene hjemme i nogle hjem. Men handlingen lå ligesom i, at man mødtes udenfor, man tid til de muligheder, man nu engang havde. Ikke? Og det er jo sådan, man kan bruge pengene på. Så ved jeg ikke, jeg kan faktisk virkelig ikke forestille mig, hvad der skulle have været, som havde gjort det federe, at der havde været et større budget. Men det kan da også være at det blevet skudt sådan, at der har gjort sådan, at det har virkelig været godt, for det har været så jordnært, ikke? Altså virkelig, og det har været, det er jo også for vildt, at man kan skyde noget, og så en uge efter bare putte det ud. Ja, det er også altså, det er igen, bare sådan, det er, hvad det er, og det skal ikke noget, det skal ikke imponere nogen, eller gøre noget, det er bare, jeg har bare eget tøj, og sådan nogle ting, det er jo helt, det er bare. Men jeg har bare super mange venner, som sådan, stadig den dag i dag, ikke har gjort det, de har snakket, de vil gøre i flere år. Ja. Netop på grund af mod, som du siger, det her med, at jeg bare prøver at gøre det. Hvad er det egentlig det værste, der kan ske, hvis det nu fejler? Så er det værste, der kunne ske, det er det fejlet.
Er det slemt? Pff, ja, måske sådan lidt, du ved, ja, okay, folk render rundt og siger, at du er en taber, og whatever, eller et eller andet, men hvor slemt er det? Forstår du, fordi hvis du går ind og topper det og laver noget andet, der bliver succesfuldt, så er det jo ikke, fordi folk sidder og siger, nå, det der, du lavede der, det var whack. Ja, ja, men bro, vi er i en ny tid, jeg laver det her, det boomer nu. Ja, ja. Du, så du, man skal ikke være så bange for, tror jeg, og, som du siger, som Jonas er vildt dygtig til, og I også har været totalt seje til bare at hoppe ud i det. Altså sådan, nå, men jeg har ikke prøvet at være skuespiller for, før, lad os bare gøre det, ikke? Altså, nu vil jeg prøve sådan at gå lidt mere ind i dybden med det. I er jo 15 og 16, er det ikke? Er jo. I, jo, det er, jo, I har jo. Ikke lige pludselig haft fødselsdag, imens det er blevet skrevet til mig, hvor gammel I er. Nej. Helt klart. Når man så... I har lavet lidt teater og sådan noget, har I ikke det? Ja, vi kender hinanden igen. Ja. Men det er jo selvfølgelig også en positiv ting i forhold til skuespil og sådan noget. Ja. Men hvordan, altså sådan, hvad gør I? Hvad er det for nogle ting, I trykker på? Hvad er det for en knap? Hvad er det for nogle tanker? Hvad er det for en arbejdsmoral, når I skal lave skuespil? Fordi I er unge, og I har ikke rigtig overdrevet meget erfaring med det. Så hvad, I spiller jo sygt godt. Jeg har jo siddet og set nogle af afsnittene og sådan noget, og det er sådan lidt virkelig... der er i hvert fald især sådan noget med angst og sådan noget, men det kommer vi til at tale om lidt senere. Kan I fortælle mig sådan lidt om, hvad man gør, og hvordan I gør? Også bare fordi, at jeg tror, det er ret vigtigt for folk derude, som måske har en drøm om det, at der er en mulighed for at komme frem, selvom man ikke er uddannet. Ikke? Ja, altså... faktisk, noget af det, det sådan, hvis det er sådan et specifikt råd-agtigt, det var, jeg kan huske, at jeg var sådan... fuck, hvordan gør jeg, kommer jeg lige til at skulle gøre det her? Jeg kan jo ikke spille skuespil på den her måde foran i kamera. Og så gik jeg ind, og så... jeg elsker Fanny Bornedal, som også har været med i Jonas' masterclass. Okay. Og hun sagde det, sådan noget, der bare var ret godt. Det var, at i stedet for at spille, sådan hvis man skal være ked af det, sådan der, at tænke på sådan der, ej, jeg skal virkelig se ked af det, nu rynker jeg min øjenbryn nok, sådan noget. Så bare sådan følelsen, den skal bare, altså det, man skal mere bare sådan føle det, end man skal spille det. Så skal fremtvinge det? Ja. Og så hvad tænker du så på et eller andet helt nederen, der er sket, eller et eller andet? Det kan man godt. Ja? Ja. Altså, bare, jeg ved ikke, altså, det, jeg tror også bare efterhånden, så man skal bare prøve virkelig at, sådan, at leve sig ind i det, og bare lade sig selv være en tudeprinsesse, hvis man skal være ked af det, eller være med sådan, virkelig bare, ja, det, der overraskede mig, da Centrum kom ud, det var, hvor lidt sådan, mimik, der skulle til, for at man så glad ud, eller ked af det ud, eller jeg ved det ikke. Det var bare så... Ja. Og så er det jo bare... Man kan godt, jeg føler godt, at man kan se i de første episoder, at sådan... Eller at man kan i hvert fald godt se igennem Centrum, at vi sådan har rykket os, føler jeg. Jeg føler lige så meget, udover at Centrum har været sådan... sådan, altså sådan, at det har været en tv-serie, og vi skulle levere noget til folk, så har det også bare været sådan en lille filmskole for os, føler jeg. Ja, hvor vi bare har fået lov til at... Men hvor I bare hopper ind i det og springer alle mulige ting over, som man måske... Ja, man skal lære en masse ting, det gør man også i skole, men det er jo ikke det hele, man bruger i det virkelige liv. Nej, præcis. Hvor her lærer I bare de vigtigste ting, kan man sige. Ikke? Ja. Vi skal til at spille det første nummer. Det er en artist, som faktisk også har været med i Centrum. Også en af mine yndlingsartister. Og jeg kan mærke, at med tiden han er også blevet ungdommens virkelige yndlingsartist. Og det er Arti Artit. Som jeg også har haft inde i Rejsen podcasten. Har I hørt det afsnit? Ja. Det er altså også en af de bedste, der er blevet. Den er virkelig god. Den er virkelig fed. Jamen, han siger bare så mange gode ting, som I også har været med til. For eksempel, I har lavet noget med Kræftens Bekæmpelse og lavet alle de her ting, hvor I virkelig sætter lys på nogle vigtige emner, hvor han også bare snakker om det her med stoffer, med druk og med dit og med patroner og alle de her ting, som bare er en virkelig dårlig ting. Altså sådan, Og så jeg vil spille et nummer, som måske ikke særlig mange har lyttet til, men det hedder Hvad skal jeg sige fra Elevator Musik. Der er en bestemt linje, som sådan rammer mig rigtig meget, det hvor han siger, hvad skal jeg sige, jeg tog hele familien til Paris eller sådan noget. Og den, så fik jeg bare sådan en tus i halsen. Og den linje der, den rammer mig ret godt, fordi jeg kunne forestille mig, at han har været igennem hele den her tid, og så lige pludselig får man lidt penge på lommen, og hvordan kan man bruge sine penge bedst? Og så, ved du hvad, han tog bare familien til Paris og hyggede. Og jeg gjorde det samme. Jeg tog til Valencia med min familie, og det var bare første gang, vi har rejst et andet sted hen end til Montenegro, hvor de er fra. Ja. Så det var sådan en rigtig bestemt følelse, og den linje elsker jeg. Så nu vil jeg i hvert fald spille nummer. Hvad skal jeg sige med Arti Artit fra Elevator Musik?
så er vi tilbage. Artig, hvad skal jeg sige fra elevatormusik? Du havde hørt den. Mm. Og Silje havde ikke hørt den. Hej. Silje, for helvede. Nej, man. Det... Nu har du hørt den. Nej, jeg tager pisse på dig. Jeg har hørt og set og lavet de ting, folk snakker om. Det er godt, så er du til stede nu, tror jeg. Ja. Kæmpe god sang. Lidt undervurderet også. Vi snakkede lidt før om det her med at spille skuespil og gøre alle de ting. Du blev rost rigtig meget for at spille sådan scener med angst og sådan noget, og virkelig, altså, hvor man virkelig sådan skal gå ind i noget, der er super svært at spille. Ja. Det... Kan du fortælle lidt om det? Ja, det kan jeg godt. Jeg synes, det er meget interessant. Mm, altså... Det er bare min karakter. Det går bare ned ad bakke for hende på nogle punkter. Og så er det jo lige pludselig med, at hun begynder at udvikle noget angst og sådan noget. Det er jo... Det er lidt vildt at skulle spille det, må jeg sige. Mm-hmm. Fordi at jeg føler virkelig, at det er sådan... Jeg følte, da vi skulle lave det, så var jeg virkelig sådan... Okay, det vil jeg faktisk... Jeg vil gerne gøre det, så det virker ægte. Jeg har jo heller aldrig selv haft angst. Mm-hmm. Jeg har aldrig fået angstanfald før. Så det var bare virkelig... Det var virkelig voldsomt at skulle spille. Og jeg fik det også sådan dårligt, da jeg skulle gøre det. Er det rigtigt? Jamen det er fordi, når man hyperventilerer, så sådan mit blod, jeg kan bare huske, mine fingre, de sidrede og sådan noget. Men det var... Ja. Det var for sygt, at du kan spille det til et rigtigt angst. Ja, det... ja. Da du skulle spille det og sådan noget, havde du så haft nogle samtaler med nogle mennesker, der har haft angst, eller nogle psykologer eller noget eller andet, for ligesom at gå helt ind i rollen, eller... Researchede du det sådan lidt selvagtigt? Jeg prøvede at lave lidt research, og, sådan, og så snakkede vi også bare lidt. Jeg kan ikke huske, om jeg snakkede med det om det. Jeg har ikke rigtig sådan snakket med nogen om, sådan, hvordan man gør det, men sådan lidt research med, hvad sker der egentlig, når man har det? Og sådan. Det er jo mere frygt, end det er sådan, tror jeg. Nu må man ikke tage mig på ordet. Jeg ved ikke, hvad jeg siger lige nu. Jeg har som sagt ikke selv haft et rigtig langt anfald før, men... Jeg kunne forestille mig, at det er mere sådan frygt, end det er, at man er ked af det, fordi at det er jo bare mega ubehageligt at have sådan... Jeg ved ikke... Altså, så hvad for en mindset sætter du dig selv i? Altså sådan... Det var bare sådan, okay, nu skal jeg bare virkelig prøve at forestille mig, hvordan det er. Ja. Og så, hvordan gør du fra det til, at du faktisk spiller det? I starten... De første par gange, hvor jeg skulle have sådan nogle scener, så har det været sådan noget med, at man sidder og hører musik inden, eller et eller andet, sådan går helt ind i zonen. Mm. Men jeg ved ikke, altså... Ja, det er jo bare noget med, igen, prøve virkelig bare at føle den her angst og frygt, og tænke over, hvad det er, der har fremprovokeret det, hvorfor hun har det sådan, og tænke, okay... Hun har det virkelig ikke godt. Mm. Så nu skal jeg også lige give mig selv lov til virkelig ikke at have det nice. Helt klart. Ja. Så det er en følelse. Ja. Ja. Helt klart. Anemone, min ven. Hvad hedder det? Du har gået stadig på efterskole. Jeg går stadig. Ja. Du har flyttet skolen rimelig mange gange. Jeg har faktisk kun flyttet. Jo, jeg har... Nogle få gange. Jeg har flyttet skole en gang, men var ude i at flytte skole igen. Jeg kunne desværre ikke komme ind på en ny skole, fordi det var sådan i slutningen af 8. Der er ikke så mange, der lige har plads. Nej. Men ja. Ja, og så, så starter du på den her teatergruppe, hvor du sådan virkelig begyndte at føle dig hjemme. Ja. Kunne jeg sådan research mig lidt til? det er en god research, du har lavet. Ja. Jeg finder faktisk tilbage. Ja. Jeg havde gået der, da jeg var yngre. Mm. Og så var jeg stoppet, fordi at det havde ikke haft en særlig stor betydning for mig på det tidspunkt. Men så, jeg var lidt et sted, hvor jeg havde bare brug for noget social opbakning, tror jeg. Og så kom vi i tanker om det der, mig og mine forældre. Og så tænkte jeg, hvad fanden har jeg mist? Altså, man kan altid bare prøve et eller andet nyt igen. Mm. Springe ud i det. Så det gør jeg. Startede jeg igen og kom ind på det samme hold, som jeg havde gået på før. Og faldt bare ret hurtigt til. Og det var vildt fedt. Der var bare nogle dejlige mennesker. Mm. Og så tror jeg,
jeg har altid haft, hvis vi også med i forhold til skuespillet, så tror jeg, jeg har altid for eksempel været i ret mange castingbureauer og lavet nogle små reklamer og været sådan med i ting. Og jeg har danset hele mit liv, tror jeg. Så sådan, det har været en stor del, det her med performance og stå på en scene. Og faktisk, da jeg kom ind i den der teaterklub igen, eller skole, eller hvad man skal kalde det, så selvom det ikke var så meget for skuespillet, så gik der faktisk ikke særlig længe, før jeg så fik selv en hovedrolle, hvor jeg så skulle spille sådan helt vildt krævende. Det faktisk gik mig rigtig meget. Eller sådan, det var jo svært. Det var en gangsterboss. Og sådan, jeg var den eneste rolle, som ikke havde en eller anden positiv udvikling. Jeg var faktisk bare ond til det, altså, fra start til slut, og blev skudt og alt muligt. Og sådan. Så det var sådan ret vildt, fordi jeg var lille. Jeg var lige startet, og kendte ikke så mange. Og når man er sådan et sted, vil man bare gerne være sød og ydmyg og lære folk at kende, og så skulle jeg stå og synge og have en ballade. Og det har jeg aldrig gjort før. Mm. Og fik faktisk det lød så godt. Et mindre angstanfald, inden jeg skulle gøre det, faktisk sjovt nok, fordi at det var så nervepirrende og grænseoverskridende. Men jeg gjorde det. Altså, sådan, jeg var tæt på at sige stop, men jeg gjorde det faktisk. Så det tror jeg har været en meget stor bekræftelse i, at bare turde springe ud i det og gøre noget, man ikke er vant til. Hvordan var følelsen så bagefter? Det var, altså, jeg tror, det var vildt fedt, og jeg tror, jeg har lært mere af det, når jeg lige går og tænker, eller sådan, når jeg lige ved at gøre noget, så er så meget ud af din comfort zone. Jeg skulle have sådan en crazy kostume på. Og det var i kontrast til, at man bare gerne vil være lidt usynlig. Yeah. Og så bare for alle måder ikke være usynlig, men faktisk bare stå midt i rampelyset, bogstaveligt talt. Blive kastet ud i det. Så det tror jeg, det var godt for en at ture og fylde virkelig meget, når man egentlig ikke havde lyst til det. Det er klart. Ja. I er blevet sådan rimelig kendte og sådan noget, ikke? Får man lige nogle followers på Instagram, og går man på gaden, så er der sådan nogen, der lige råber et eller andet, og drengene bliver helt flyvende lige pludselig. Ja, det kender vi meget til. Ja, præcis. Ja. Bare DM's, du, ikke? Ja, hvad så der? Ja. Og sådan noget. Nej, prøv at høre, hvad hedder det? Lige pludselig så bliver man sådan lidt kendt, og man går ud på gaden, og så har man ikke de samme tanker, som man har, før man lavede de her ting. Nu begynder man at tænke lidt mere over sådan, okay, sådan, kigger folk, kigger de ikke, og hvad, hvordan er de, du ved, alt det her, ikke? Man får lige pludselig nogle par nye tanker, ikke? Og det har det ikke været sådan lidt hårdt, egentlig? Det er noget med, at lige pludselig skulle man lidt væk fra Instagram igen, lige tage en pause fra det. Jeg sidder faktisk min Instagram i en periode. Jeg kunne ikke hvor lang tid? Nogle måneder, tror jeg. Måneder? Eller sådan... Var det rart? Var det svært? Ja, det var svært. Det var rart og svært? Men ret præcis, men det var fordi, at det var sådan efter, at vi ligesom havde optaget. Det var en dårlig undskyldning for, at det lige pludselig blev et job, eller altså, jeg havde noget at lave på den der skide app, ikke? Det følte jeg jo, det havde jeg jo ikke. Og sådan, det har man jo aldrig. Men så blev det bare overhånd. Jeg gik sindssygt meget op i det, og folk, der skriver og sådan noget, det er sådan, det er ikke det bare. Det er latterligt at have stressfaktor over det. Så jeg skulle lige have et sundt forhold til det, eller bare lige slette det. Og sådan. Så det var fint. Altså, det siger noget om, at... Men det var rart. Det var mega rart, men det er faktisk det er lidt irriterende, fordi jeg havde haft slettet meget før. Men så fordi jeg følte, jeg havde noget at lave der, eller så fik man lige pludselig følge, og så bare det spændende, og så var der en grund til at have det, hvilket der, det er det jo ikke. Men på den måde, så er det sådan, jeg var bange for at blive for høj på mig selv, eller finde mig for vigtig, fordi det synes jeg virkelig ikke, jeg var. Men bare fordi, at man fik noget anerkendelse, så skulle man lige pludselig, nu skal jeg også være en offentlig person, eller nu skal jeg også... Hvordan dealer man med sådan nogle ting? Jeg skubbede det bare lidt væk. Jeg var sådan chill til mig selv, tror jeg. Det var ikke. Og det var ikke så slemt. Men jeg tænker ikke så meget over det. Jeg tror også, det har gjort meget, det var under corona egentlig. Fordi man var ikke så meget rundt under bagen. Så meget ude jo. Nej, det var man ikke. Så du ikke du skal pludselig ikke komme til en fest og lige pludselig være highlight of the party og sådan noget. De få gange, det så skete, så jeg også lagt mærke til sådan, hver gang jeg dog alligevel bevæger mig ud, eller sådan, så var der et eller andet, så var der nogen, der kiggede ud, eller sådan, og sådan er det stadig ikke. Hver gang jeg er ude et sted, så er der en eller anden oplevelse. Men det er fordi, jeg er så sjældent, at det ikke har været overvældende. Jeg skal ikke kunne sige, at det havde anderledes, hvis jeg var meget ude med tiden. Nej. Eller det er virkelig ikke slemt. Altså, det er jo ikke sådan noget, hvor man bliver chikaneret og hopper op og tager billeder af det. Sådan i forhold til sådan noget. Ja.
Jeg tror bare generelt, Danmark er vi faktisk ret gode til sådan noget med, at du vil i hvert fald lidt generelt forhold. Få noget en ting, hvor folk så filmer dig i toget. Ja, det er sygt. Det er også sygt grænseoverskridende, det der med, jeg har også prøvet det før, hvor folk seriøst filmer en. Jeg har oppe i træningscenteret, og du ved, jeg er fucking dårlig til at træne, du ved, og prøver sådan, og bare give den gas, som alle andre i et fucking træningscenter. Kan bare se folk, der står og filmer sådan, hvad fuck laver du, du ved, altså sådan et, lad mig lige træne. Sådan et, det der så sygt grænseoverskridende og sådan nogle ting. Jeg kunne mærke det især her efter sommerferien, da man starter nye steder, starter i gym. Det var... Der har du fået meget, eller sådan meget... Altså, jeg har ikke fået meget, fordi jeg vælger jo selv, sådan jeg gider ikke at sådan, gøre det til sådan mega stort, eller hvad sådan... Ja, måske sådan... Jeg ved godt, at der er nogen, der har set det. Så behøver jeg ikke selv at sige det. Hey, det er mig. På den måde, jeg forstår. Men det var bare... Jeg ved ikke, det er jo overvældende, at folk lige pludselig kender en, og sådan, tror alle mulige ting om en. Eller, og I virker også. Måske... Altså sådan, nu sad jeg og kiggede på jeres Instagram, ikke? Og så tænker jeg sådan, sygt nok, I har alligevel ret få posts. Altså sådan, det synes jeg. Altså bror, jeg har 2.700 posts, men jeg har også haft Instagram, siden det startede. Ja. Vi snakker i, jeg ved ikke engang, hvornår du startede, 10 år eller sådan noget. Jeg ved det ikke engang. Jeg kan ikke huske, hvornår Instagram, måske 7-8 år siden, jeg kan ikke huske det. Og jeg var bare sådan, jeg trykker jo bare, det er jo bare sådan en kanal for mig, sådan en promokanal. Hvilket også 1.000 gange har taget overhånd, at vi har det stadigvæk og sådan noget, men prøver hele tiden at blive bedre til det. Men jeg gik ind på jeres, og I er jo den nye generation, den unge generation, og den generation virkelig meget på sociale medier. Ja, altså sådan, nu det. Men så blev jeg bare sådan positiv overrasket over jeres Instagram. Jeg var sådan lidt, jeg har sådan 20 posts cirka hver. Og var sådan lidt, hvad er overvejelser egentlig i det? Altså sådan, det synes jeg er ret fedt. Ja. Yeah. Altså jeg kan forestille mig, at mange andre fra jeres klasse, skole og sådan noget, bare fyre den, og især på story, ikke? Story har ligesom blevet det nye, fordi så sletter den efter 24 timer, så har du det ikke out der. Jeg kan godt lide, jeg prøver også stories mest. Ja. Men det er også, jeg tror også bare, det er fordi, jeg faktisk er virkelig dårlig til at fortælle, eller jeg ved ikke, om det er en dårlig ting, men sådan at få det der med billeder, fanget de der momenter på billedet, så jeg sådan... Du vil ikke have det opstillet? Jeg er ikke så god til sådan noget café-billeder og sådan noget. Jeg har ikke så meget op sådan... Jeg har bare ikke så meget post. Og så er det så poster jeg... Og det, man har ikke særlig meget poster under corona i hvert fald. Nej, det har man ikke. Kan man sidde til billeder af en, der sidder i joggingtøj og ser Netflix i morgen? Se, hvor mange likes man får på det. Men jeg prøver også at sørge for sådan ikke sådan, også selvom man får flere følgere og sådan noget, så bare sådan stadigvæk holde den som før. Ja. Stadigvæk post. Så de går egentlig ikke så meget op i det, sådan, du er generelt Insta, det er bare sådan en lille hyggeting og sådan noget. Ja, det prøver man i hvert fald at gøre det til. Ja. Jeg kan ret godt lide at se billeder. Jeg gør det ikke særlig ofte. Især sådan det der med, jeg tror fandme aldrig nogensinde, jeg har taget min telefon op til en fest og lavet den der blitz-video, hvor man lige laver... Jeg synes, det er irriterende, når folk gør det. Nej, jeg synes, det er irriterende, når folk gør det hele tiden til koncert. Ja, også til koncert. Det er den slemmeste. Ja, præcis. Du er til koncert, nyd koncerten. Ja, lav lige måske en, to, et eller andet. Lad mig kigge gennem linsen og se koncerten. Også fordi man ved bare, at de kommer ikke til at se den 20 minutter lange video, de har optaget på sin mobil igen. Så der skal man være til stede, ikke? Ja. Jeg ved ikke, jeg synes virkelig, det var interessant, så han gik ind på hans Insta og forventede måske sådan lidt, at der var bare fuld gang i den alle mulige steder, og det var sådan, fordi den generation er sådan ret meget sådan, men så var det bare sådan meget positivt overrasket over at ville høre lidt om, hvad er det for nogle tanker, I har om det. Ja. Så er der sådan en sjov ting, jeg flækker over, det sådan, der står der ikke noget, man ikke kan finde i en quote på Instagram. Det siger ham der. Det er så grinerende sagt. Det er fucking sjovt. Om Bibelen. Det er så fedt. Det er så sygt sagt. Ja, det var en, altså til alle dem, der har set Centrum på sådan en scene der, hvor I står der og snakker med ham der. Han var fandme sjov. Han er præst eller sådan noget. Thomas Korsgaard. Ja. Men hvad var det, han hed i... det kan jeg ikke huske. Carsten. Han spillede virkelig godt. Helt underlig. Det var så fedt. Jamen, der er virkelig nogle af de der gæster, cameos, der de kommer bare hen og fyrer et show af, og så... Han var for vildt, der var også så meget inde på deres side af. Kørte han på sådan noget med et eller andet med sådan... Han lagde an på en af karakterernes mormor, eller sådan noget. Helt, altså sådan joket med, om hun var single, det var sådan noget helt gejlet.
Så griner han. Jeg kunne slet ikke. Hvad er egentlig jeres to yndlingsscener? Shit. Der mangler. Ja, men det er farligt at spørge om. I får lige en sang til at... Skal vi gøre det? I får lige en sang til at tænke over det. Ja, helt klart. Den næste sang, jeg har taget med, det var sådan, jeg tænkte sådan lidt, hvad for en kvindelig urban artist har gjort det godt, synes jeg. Jeg har jo arbejdet rigtig meget med rapmusik i mange år. Og var sådan lidt, det er dejligt, at der begynder at komme så mange kvinder frem nu. Du ved, som Tessa og alle de ting. Fordi hele den tid, jeg har skrevet musik, der tror jeg ikke, at vi har postet nærmest ikke en eneste dansk sådan, rapper eller et eller andet. Du ved, fordi det bare var dårligt. Ja. Ærligt sådan det handler om, er du god eller dårlig, så lige meget, hvilken køn du har. Sådan, og du ved. Men så har jeg taget en, der hedder Amina med, hvis I kender hende. Hun er sanger med, og hun er rapper. Hun har lavet en sang, der hedder Winter Season med Jilly. Det er sådan en ret poppet sang. Det er Winter Season, fordi det snart bliver Winter Season. Så tænkte jeg, det var ret passende. Så lad os spille Amina og Jilly. Fit Jilly hedder den. Winter Season. Winter Season med Amina Fit Jilly. En af, helt klart en af de mest spændende kvindelige kunstnere i urban-branchen for tiden. Så fuld hammer den vej. Lad os håbe, at der kommer flere og flere bangers ud. Der er faktisk kommet sådan en freestyle-ting på hendes Insta, tror jeg, hvor hun sådan står i studiet, sådan lidt rap-agtig. Det var fedt. Det synes jeg var ret interessant, for de andre numre er sådan meget sang. Så big up. Lige inden vi skulle spille den her sang, så blev jeg nødt til at spørge jo, hvad er I yndlingsscener? Ja. Eller bare noget, I bedst kan huske. Ja. Ja. Og det har I haft i rigtig lang tid til nu. Shit. Men vi har fandme, vi optog os over lang tid. Det er sådan, vores optagelser har været splittet ud med jævne, ret store mellemrum jo. Ja. Det, sådan, det hele er bare langt væk i hukommelsen. Men alligevel, det var klassikeren. Men jeg synes, at den sidste scene, ved jeg da, det var hyggeligt. Den var sådan sidste dag. Jeg tror, det var den sidste dag, hvor vi optog det. Det var i hvert fald vildt fedt. Så hvis I skulle nævne noget, hvad ville det være så? Jamen, altså, jeg ved, jeg kan jo nok ikke nævne de scener, fordi de ikke er ude endnu. Ja. Men altså, der er virkelig nogen i sæson 2, hvor jeg føler, dem glæder jeg mig virkelig til at se. Okay. Og det var også fedt at filme og sådan noget. Men jeg vil også sige, sådan, det var bare det var bare hyggeligt med den aller sidste scene i sæson 1, hvad hedder det her. Og så var der også, jeg kan ikke lade være med at tænke på sådan, den allerførste sådan lidt emotional scene, vi havde, hvor det var bare sådan lidt fint, hvor det var Agnes og Luna, det er episode 9 eller sådan noget, der Luna, der dropper Maja, og så har hun bare brug for Agnes, og så jeg kan bare huske, det var sådan, det var også grædescene og sådan noget, og det var bare sådan, det var sådan, den ender bare i sådan en kram, og sådan, og det første kram i hele sæsonen. På grund af corona, ikke? Ja, præcis. Ja. Så det er bare sådan lidt symbolsk. Sådan, okay. Ja. Ja, det var bare... Ja, det er faktisk sjovt, du siger det, når man har ikke tænkt så meget over det. Altså, jeg er jo meget sådan nærværende menneske, ikke? Altså, jeg kan godt lide... Du ved, jeg har slet ikke berøringsangst. Altså, det er... Hvis du ser på... Du ved, mine forældre er fra Montenegro, så når jeg siger hej til min far, så kysser han 3 gange. Ja. Det er sådan, man siger hej, du ved. Med sådan, du ved, og kram og berøring, og hey, kram, og du ved, og give hånd til alle, man møder. Og sådan, du ved, det har man også vokset op med, og, sådan, og lige pludselig skal man stå der og sådan noget, du ved, ikke? Ja. Og kan bare mærke, så møder du folk, som du sådan... kender ret fint, men måske ikke har set i lang tid. Og det er jo ikke det samme at sige hej sådan her. Nej, hej, du får lige den her. Du skulle interviewe Brad Wade for eksempel, som er landsholdsspiller. Jeg har interviewet ham før. Så skulle jeg stå der og sådan, hej. Det var. Ja. Og så var den bare allerede stemningen sådan lidt lagt. Det. Den var sådan bare den, du ved, ikke? Det skaber seriøst en distance. Det er det, altså også sådan psykisk, synes jeg, til hinanden, at man ikke... Ja, jeg ved ikke. Tror jeg, hvis det her corona blev ved i lang tid, ikke? Tror I så, at
folk får det underligt ved at kramme og sige hej og give hånd og sådan noget. Helt bestemt. Jeg ved, jeg kan mærke nu, så ved jeg ikke, at man skal give hånd og sådan noget. Det er især hånden, den, ja, den tror jeg. Hånd. Altså, for nu tænker man, når man tager en hånd, så tager man bakterier. Ja. Det, er det er jo sådan, også når man kommer hjem, fra, hvis man har taget bussen eller sådan noget, man føler seriøst, man har man føler, man kan mærke det på sine hænder. Det har man slet ikke tænkt over før. Altså, der har man bare fyret den af. Selvfølgelig kommer man lige hjem og vasker hænder, når man kommer ind ad døren, og vasker hænder, når man er på toilettet og alle de her forskellige ting, men det er sådan. Nu er man blevet sådan helt, det var bare sprit. Ja, jeg tror for mange, det er sådan, det er ikke selv den der virus, eller det er jo sådan, for jeg tror, der er mange, der tænker, at det er krammet, der er det farlige. Det er jo ikke, at vi kan få en virus. Det er sådan, jeg føler altså, at det er blevet ulovligt at kramme. Ja, det der er det farlige, og man ikke tænker, vi gør det for at sådan tilbageholde. Det er sjovt, du siger kram. Jeg synes, at give hånd er slemmere. Ja, også, det er generelt berøring, ikke? Generelt, jo, jeg føler også, at give hånd er slemmere, ikke? Jeg krammer, når jeg simpelthen møder nye mennesker, så krammer jeg dem. Så det er derfor, jeg tror, det er også nye mennesker. Ja, altid. Ja, altid. Benhårdt. Benhånd. Lige på, det er jo det føler jeg, eller ikke som, eller det er jo selvfølgelig svært nu, men det føler jeg også sådan en, at man, det er bare blevet, hvis ikke man krammer, man kan jo ikke gå hen og give hånd til, sådan, til folk til en fest, eller så føler jeg i hvert fald, så bliver det lidt for, det er normalt, så sådan, hej, jeg hedder Silje, jeg krammer. Mm. Det var det, der vi gør det virkelig fint, det var, at i serien, hvis vi skal tilbage, så var det, at man lige vægtede, hvad er vigtigst her. Og der var også altid, at man må godt få have sin boble og sådan noget der. Det, at man kunne få hudsult, og shit, det var alvorligt, man skal have fysisk kontakt. Så det var meget fint, at det var sådan, vi kunne heller ikke undgå at kramme hinanden. Der skulle også være et eller andet, og det er vigtigt, at man er der for hinanden og alt det der. Alt det der. Så det var da det, som du siger, meget symbolisk. Der er også noget, der hedder mental sundhed, jo. Ja. Ja, helt klart. Uden tvivl. Jeg sad og ser i der episoderne, og så på et tidspunkt, jeg kan huske, der er, der siger det, så siger sådan, at jeg har blevet socialt overstimuleret. Ja, det er mig. Ja, og det, den sætning var bare sådan meget, wow, for mig. Fordi når jeg laver et interview i Rejsen-podcasten, den vi laver nu, så har jeg da også sådan, så giver jeg så meget af mig selv, og lytter så meget, og er så meget til stede, og alle de her ting i sådan en virkelig lang tid, at jeg bare nogle gange har brug for sådan en dag, hvor jeg sådan, bare alene. Ja, det bare alene. Du er ikke noget galt med. Der er bare brug for at være lidt alene. Du ved, sådan lidt. Og det er underligt, fordi du tænker, at jeg er en af de mest sociale mennesker. Ja. Altså, det har altid været. Og, du ved, i går kan jeg for eksempel sige, at jeg arbejdede hele dagen, og så skulle jeg ud og træne mit futsalhold, som er sådan noget 20 drenge. Ja. Og det glædede jeg mig til. Ja. Jeg var sådan, jeg skal bare ud og være social og hygge med drenge og alle de her ting og sådan noget. Mm. Men social, hvad hedder det, hvad var det, du skrev, overstimuleret, eller sagde, overstimuleret. Mm. Det nikker I bare sådan helt vildt. Ja. Jeg kan også sindssygt godt sige, jeg føler også, jeg er selv et mega socialt menneske, altså sådan ekstrovert med stort udråbstegn, og stadigvæk kan jeg også godt kende til, at jeg har brug for at være alene, selvom at man egentlig har den evne at kunne lade op noget mennesker. Mm. Altså du kan godt køre, når du får faktisk energi af det, ikke? Som du selv siger, at man har stadig overskud til at være sammen med flere mennesker. Men jeg tror, det er sådan lidt, det er sådan, det er en midlertidig powerbank, så du kører med sådan noget, du kører med sådan noget energi, og så til sidst, så skal du lige have helt, så skal du have den rigtige, rigtige detox, hvor du bare lige slapper detox. Af. Detox. Detox. Ja. Human detox. Ja, det er også her, eller det ved, nu ved jeg ikke, hvordan det har været på efterskole, men det tænker jeg vil også have været noget af det samme, at sådan, man har virkelig også kørt på med nye relationer og energi, så jeg tror også bare, at det tror jeg, der er virkelig mange, det er mange af mine veninder, der også har startet og sådan noget, der siger sådan, jamen de første 3 dage, der lagde jeg mig bare hjem og sov efter. Og så stod jeg måske lige op og mødtes med min klasse om aftenen, eller dengang der ikke var en forsamlingsforbud på 10. Fandt ud af et eller andet. Men det er virkelig bare, det er virkelig det energidrivende. Nej, energidrivende. Ja, drænende. Drænende. Er det ikke det, man siger? Jo, hvis vi er i 20, så skal vi altid spørge en sang til redaktør. Han ved alt om alt. Men ja, det kræver jo, og det er bare, jeg tror, alle har brug for den der pause. Men hvad med sådan noget med at spille? I spiller jo hele tiden, altså for eksempel, du spiller meget sådan noget, som er meget væk fra dig. Mm, altså sådan, det er jo slet ikke dit liv, det der. Det er nærmest modsat dit liv, ikke? Jo. Er det drænende? Sådan, bliver man virkelig sådan tung af det? Og, altså sådan. Ja. Altså jeg tror, jeg tror faktisk, jeg har personligt sådan, nogen fra en af mine vennekredse, de vil nok se Silje i Luna.
fordi at jeg, men det er sådan, jeg ved ikke hvad. Personligheden, det er ikke så meget som, personligheden, sådan den der lidt stille, for det kan jeg ikke, det var jeg, tror jeg faktisk, jeg var lidt i 9. Men nej, det er jeg ikke, det er jeg i hvert fald ikke nu, vil jeg da selv sige. Jeg ved ikke, altså sådan, det var bare, det, man kan godt komme til at sådan falde lidt meget i hak med sin karakter. Og sådan, og det komme siger til de jo, at... Det siger de jo, nogle af de bedste skuespillere, ja. de går så meget ind i den der rolle, at jamen, har der ikke været sådan noget snak om ham, der spillede Joker, blev selv syg i hovedet, fordi han skulle spille syg i hovedet? Jo, eller det, et eller andet. Det var sådan, så laver man det der, okay, jeg kan huske, hvad det hedder, method acting eller sådan noget ting, hvor du bare bruger sådan måneder på at sætte dig i din rolle. Ja, altså, det er jo ikke nødvendigt for os, fordi at igen, vores rolle er sindssygt jordnære, og ikke, altså, ikke særlig langt fra noget, vi selv godt kunne relatere til. Der er jo nogle helt basale følelser og altså, ved, dilemmaer og problematikker, som vi berører, og som vi føler, som er sådan, det er næsten gældende for stort set alle, der er i vores alder i vores land lige nu, eller man skal sige, ikke? Det samfund, vi lever i. Men selvfølgelig, du har helt klart haft nogle andre ting, du skulle tage i minde for din karakter, nogle følelser, nogle situationer, og på den måde... Vi skulle ikke stoppe for akavigheden, når man er folk til fest. Så. Altså, det er også, hvordan har man det, når ens alkoholiserede far ikke kommer og henter dig? Ja. Når du bliver smidt ud hjemmefra, eller altså sådan nogle, hvor det kender man ikke, og sådan, det kunne jeg forestille mig, det er vildt svært at sætte sig ind i. Ja. Og nu, jeg tror også, nogle gange kan man føle sig lidt, altså, også med angsten, ikke? Altså man er bange for at træde forkert, fordi det her, man... berører faktisk nogle andres virkelighed. Man vil jo gerne føle, man forstår det. Hvor har I nu, når I snakker om det, hvor har I egentlig fået mest kritik? Nu har I fået så meget ros og sådan noget, men hvor har I egentlig fået mest kritik, kunne I mærke sådan? Det ved jeg ikke. Nej. Hvad har kun været positivt? Jamen, der er selvfølgelig altid kritik. Ikke jer kun, men sådan lidt mere... Ja. Har der været nogle ting, hvor man har blivet nødt til at drøfte lidt og snakke lidt om det eller et eller andet? Jeg tror, der har været noget om de der cameos. Ja. Men det forstår jeg, men jeg forstår det ikke. Jeg synes, det er sådan lidt ramt forkert, den kritik, det giver, fordi det har noget at gøre med, hvordan det er meget realistisk, det hele. Ja. Igen. Det kører på autenticitet. Og så kommer der så kendte mennesker. Og så kommer mennesker, det her, hvor det sådan, hvad er chancen for, at man falder i snak med en dame, der går forbi, eller sådan, hvad man nå, hører, altså, jeg tror, du mente mere, at du ved, de kendte mennesker. Ja, men jamen, det er også det, jeg mener, når man okay, okay, okay. På de møder, som der er imellem karakterer og sådan, gæsteskuespillere, eller det er sådan, den er jo lidt urealistisk. Den er, men det er også der, hvor det bliver fiktion, og men hvor det giver noget sjovt og sådan noget der. Men det er også derfor, at der er så mange, der kigger med, jo. Præcis, okay, det her afsnit er ham her med, det her afsnit er ham her med. Altså, der er ikke nogen, der har sagt, det her det er en en-til-en portrættering af den danske ungdom. Det er der ikke nogen, der har sagt. Nej. Der er ikke nogen, der har sat et label på det. Nej. Så det er jo bare en del af det univers, at der opstår nogle møder mellem mennesker, som nok ikke vil ske i virkeligheden, men det der giver det noget sjovt, det giver noget mening. Nogle mennesker, de her samtaler har været rigtig fine. Jeg tænker givet også noget mening til mere end serien, ikke? Men der er også det her med sådan, der er mange, det var også en af grundene til, jeg tænker, at eller det der, vi snakkede helt i starten om, at det der med, at folk måske tænkte sådan, da de hørte, hvis man fortæller Centrum, inden man ser det, tænker, prøv at høre, vi kan ikke lave 22 afsnit om folk, der sidder på en kantsnet og snakker. Det bliver jo altså, det bliver jo voldsomt kedeligt. Mm. Jeg kan lave 25 afsnit i det her setup, hvor vi snakker i 2 timer. Det er rigtigt. Men det var bare sådan... Ja. Det tror jeg også er en af kritikkerne, eller hvad man siger, at sådan, der er jo ikke... Det er ikke ligesom, at jeg føler, at alle serier og sådan noget bliver klippet sådan. Jeg har bare hørt om sådan nogle af de her Netflix-serier og sådan noget, at de decideret klipper sådan klippeteknik, det er, at de gør det der med, sådan så unge, nej, bare folk, der ser det, de ikke kan lade være med at kigge væk. Ja, ja. Men det er jo sådan, hvor der sker ikke sådan virkelig meget. Mm. Der sker jo noget mere, fordi vi har haft mulighed, fordi at corona, da vi optog, det var ikke på så højt nu, og man har ligesom mere fået kontrol over situationen og sådan noget. Så sådan, det bliver... Det,
der kommer mere handling. Men vi er også enige om, du ved, at i starten lavede man jo afsnit måske sådan 10 minutter eller et eller andet, fordi det er det, man har fået at vide, sådan en short form, du ved. Og så har I bare blevet ved med at få at vide, at det skal bare være længere, det skal bare være længere, det skal bare være længere, det skal være længere, ikke? Ja, det sidste var jo sådan noget 45 minutter eller noget. Ja. Det er jo bare en indikator på, at folk er helt vilde med det jo. Ja. At man gerne vil lave længere, og det her med, at man ikke altid skal lave korte ting, bare fordi at det er det, der bliver snakket meget om, med det her med at scrolle, og du ved, og sådan, fordi... Det elsker jeg, at Jonas gav en fuckfinger til, og han kan se statistikkerne. Ja, på YouTube. Man kan se alt med drenge og piger, og hvem ser hvad, og sådan noget. At folk faktisk ikke spoler, især sådan, der er sådan nogle montager. Mm-hmm. Det er også det er måske noget, der deler vandene, ikke? Sådan noget, hvor der spiller musik, og så ser man nærbilleder af folk, der tænker. Og sådan. Ja. Men det er faktisk noget, folk ser. Det er også noget, folk ser igen, fordi jeg tror, det er lige der, hvor at der bliver snakket om noget, og så får man lige lov til at tænke over det sammen med karakteren, så får man lige lov til at køre tingene igennem i hovedet. Og sådan, at vi har sindssygt lange pauser imellem, ligesom normal samtale, hvor man ved jo ikke altid, hvad man skal sige. Nej. På film, så siger de altid det rigtige, og det kommer ikke tempo, og sådan, hvordan, det kan jo ikke realistisk. Ja. Ja. Her så er der akavet pauser, og der er tid til at tænke, og det rammer ned i noget, som vi genkender. Okay. Du ved, man sidder og snakker om et eller andet ligegyldigt, eller sådan, så bare hiver emner op fra baglommen, om har du set ham der? Ja, det har jeg set. Nå, okay. Ja, så sidder man lige og sådan, hvordan er vejret? Eller, det forløber sig sådan. Det er, ikke, det er ikke særlig magisk at sidde, altså, når man ser sin ven for femte dag i træk. Ikke? Man ved, at der sker ikke i omverden, så er der ikke så meget at snakke om. Men det er også det, der er genialt, ved at I spiller så meget det, der er ægte. Ikke? Når I så er på set, hvad er de sjoveste ting ved at være på set? Nu har jeg jo været der mange gange. Så kigger I på hinanden? Er der sådan noget, bananapyjamas B1 og B2, der kigger på hinanden og siger, har I set det før, hvor de siger, du ved, hvad du tænker, jeg ved godt, hvad du tænker. Men jeg tror ikke, det er, fordi vi tænker på noget specifikt, det er bare holdet. Det er bare, altså, vi har bare, det er bare, altså sådan... Vi har det virkelig fedt fællesskab, tror jeg. Ligesom, og det kommer til at være forfærdeligt, hvis vi nogensinde scorer en rolle på et andet sæt, fordi at vi kommer til at gå hen og sådan, hvad så til filminstruktøren, og så får vi bare fucking dræberøjne, fordi vi slapper alt for meget af. Altså, vi er lidt... totalt anti-autoritært. Jonas sidder og snakker om, at han bare ingen magt har længere. Sådan, han siger sådan, vi skal også lige tage i lave noget. Vi mangler virkelig den der, hvad hedder det, produktions... Ja, det ved eller hvad sådan. Det hedder. Ja. For det er jo lavet. Så, det er det, men altså, vi har virkelig haft... Vi optog det jo på 11 dage, sæson 2. 24 afsnit på 11 dage. Ja. Det er jo lidt pres. Ja. og det var også sådan noget med sådan... Nå ja, det bliver forresten også lige mørkt om en time, så vi skal lige have nået at finde de her to scener. Og så står vi bare lige sådan, jeg skal lige have en knop også, jeg skal lige have sådan nogle snacks. To sæk. Og så sådan, vi er virkelig bare... Og så står vi lige og flatter lidt. Det er meget dårlig produktion egentlig, det er sådan meget dårlig. Altså, selvom det er mega effektivt, så er det også bare helt vildt lazy. Vi hygger. Ja, det er meget hyggeligt, og så joker vi, og sådan, der er bare ikke rigtigt, der er ikke rigtigt det her... magtfordeling, der er ikke hierarki i opsætningen. Men det giver også det giver noget rigtig godt. Helt jeg ved vildt, for eksempel, når jeg har været ude at filme i udlandet, når vi har lavet interviews med fodboldspillere og sådan noget, så har nogle gange folk fået lidt stress af mig og flam, som min partner har lavet det med, fordi vi slap lige af, altså tag nu roligt, chill nu, og sådan. Også når vi laver rejsen, altså det var fantastisk, det der med, altså sagt, som ved, så nogle gange så kommer jeg lige 5 minutter for sent. Mm-hmm. Og jeg har aldrig nogensinde sagt til mig, hvad laver du, hvorfor kommer du 5 minutter for sent? Fordi det kan skabe sådan en, stemning, og så skal man så lave det, man skal, hvor man skal give sig sin bedste side og sådan noget, og så starter det måske lidt wack ud, fordi det er sådan noget med, at okay, hvad gør de der 5 minutter? De gør jo ikke noget, så lad os nu bare chill. Og så den anden vej er jeg også meget chill den anden vej og sådan noget, så du ved, jeg tror bare, det er et rigtig godt outcome, hvis man kan være sådan lidt mere rolig omkring ting. Normalt med sådan unge skuespillere og sådan noget, så plejer der jo at være ansvarlige på, der styrer det, og alt foregår igennem kontrakter, og hvis du er på DR, så er der jo alle mulige, vi har skrevet frem og tilbage på en messenger-tråd, og sådan pizza eller sådan altså og du ved, der er ikke noget filter, og der er ikke noget igen, altså, men det er det, der har skabt det, fordi hvis der havde været en eller anden børneansvarlig, så havde vi ikke haft det til grineren, så havde vi ikke taget det med ind i serien, så havde vi ikke bare siddet med og snakket lort ind i serien eller sådan så havde vi ikke fået lov til at sige alt det, vi siger og sådan nogle ting, og så havde vi, altså, det været noget helt andet. Så det er på grund af de omstændigheder, så hvis man gerne vil have det sådan til scenerne også til at være lidt mere ægte og sådan for eksempel hvis man ligesom her i centrum, at det er sådan, vi jo vi fortæller jo
ikke af egen erfaring, men altså de ting, hvor de unge, eller vores karakterer snakker om, er også ting, vi selv kunne opleve. Ja. Så sådan, hvis man gerne vil have, at man så impromæssigt for eksempel har tør at sidde og få sin karakter til at snakke om sexstillinger, eller jeg ved ikke, et eller andet mærkeligt, så kræver det jo også bare, at man er tryg ved dem, der sådan står bag kameraet og sådan, ja, okay, sagde hun lige det der, det var ikke hendes. Det var ikke en del af manus. Hvor kommer det fra? Hvorfor har hun? Præcis. Ja. Altså, jeg har prøvet at lave noget til det her ultra, sammen med et produktionsselskab, ikke? Mm-hmm. Og der skulle vi lave sådan noget e-sports, doku, sådan noget, mange afsnit. Jeg tror, der var sådan noget 18 afsnit, og sådan noget. Det varede kun 3-4-5 minutter, eller sådan noget, per afsnit. Og der kan jeg da huske, du ved, det var sådan lidt, fuck, hvor var det stressende. Men det er slet ikke sådan, jeg arbejder. Altså, sådan, jeg arbejder på en anden måde. Mm-hmm. Og lidt mere sådan lidt, okay, det er det her, der skal ske, men så når vi kommer derover, så gør vi det. Ja. Hvor det var sådan noget, alle mulige dragmodeller, og alle mulige dit og dat, og så skal der være en gulerod, og så skal der være en alt muligt. Det var bare sådan et, bro, det er den her ting, det er det her, der skal ske, og så gør vi det bare. Ja. Nej, det kan vi ikke lave noget. Og så jeg fik bare kæmpe stress af det. Men det kan vi ikke op til noget. Ja. Sådan, det er sådan, hvad er det egentlig, de bedste vi momenter, laver her? Ja, de bedste momenter sker også, når det er bare, du det lige pludselig sker. Man tager det, som det kommer. Altså, det er det der med, at man prøver hele tiden at tage alt på forskud, og man vil have alt planlagt, og man vil fregne alt ud. Og sådan. Ja. Det kan du ikke. Især ikke, hvis du skal lave noget, der er autentisk. Hvis du skal lave noget, der handler om mennesker. Sådan, mennesker kan ikke forudse en skid. Det er sådan, vi vågner op, og så kan vi dø den dag, eller vi kan møde vores udkorn, eller sådan, man ved ikke noget som helst om noget, så derfor kan du ikke på den måde forudse. Det var også det, vi lavede for eksempel på et tidspunkt et interview i Italien, hvor at, vi interviewede en landsholdsspiller, og så lige pludselig siger til ham, der tjener i Italien, så siger han, prøv at høre her, lav som om, at ham der, han har falsk fødselsdag. Vi sidder på restaurant og så drikker vin og interviewer os, og så lige pludselig siger, altså mig og ham, det fodboldspiller, vi har aftalt at sige det til tjeneren. Yeah. Og det her, det er imens vi er i gang, og sådan, så kommer den tjeneren ind med flag og alt muligt ting, så oh, happy birthday til Flam og sådan noget, ikke? Og der er sådan et klip af det, hvor vi filmer det, og nej, Flam kan slet ikke tåle sådan noget med Fontana og alt det der, han er meget privat menneske og sådan noget, ikke? Så du kan bare se, han sidder bare sådan der, ikke? Og det kunne du jo ikke skrive sådan rigtigt, hvor det skete bare, jeg tænkte, okay, vi har fået lidt vin til at lave en griner, du ved, ikke? Så han tjeneren kommer ind, falsk følelse dag, og alle i restauranten klapper og sådan noget, og han står bare sådan, nej. Og, du ved, og det er bare et af de bedste klip, vi nogensinde har lavet, sådan, du ved, nu er folk begyndt at gøre det, så laver de falsk fødselsdag til deres venner, når de sidder i en eller anden restaurant og sådan noget, bare for at få en griner på. Og det der mener med, at hvis alt bare skulle være så skrevet, så måtte vi jo ikke, hvis vi havde redaktør og alt muligt med, som var strict, så ville de jo ikke lade os gør det? Nej. Du ved, så vil de være sådan, hvad fuck er det her? Nu videre, du ved, nu skal vi lave det her og sådan noget. Ja, det er ikke engang, fordi det ikke er en god idé, men bare fordi man ikke havde planlagt det. Præcis. Ikke? Og så er det ikke igen, vi har ikke systemet, eller sådan, vi har ikke tidsplan eller et eller andet, ikke? Så vi er med at holde sig tilbage, og så sådan, der ikke, hvorfor har vi en tidsplan, eller hvad det gør? For hele tiden være lidt, altså, det er princip, så jeg er fuck principper. Ja. Altså, det er så dumt, men det er kun benspænd. Ja. Ja, tit er det. Bare nogle gange sige, lad os prøve det. Ja, ja. Bare det der med at sige, lad os prøve det, og så kan vi altid se bagefter. Mm. Med det sagt, så skal vi spille det tredje nummer, som er Gigs Feed Dave. Kan I Dave? What? Okay, Dave skal I lytte til. Ja, okay. Gigs, det er måske ikke noget for jer, men Dave, han har også spillet i Storvæk og udsolgt Storvæk og sådan noget. Og okay. Gigs og Dave har lavet noget sammen før, som en sang, der hedder Peligro eller sådan noget. Det her, det er bare 5 minutters... straight bars, straight rap, straight wordplay og sådan noget. Jeg ved godt, det ikke er måske noget for jer, men jeg ved i hvert fald, at det er noget for nogle af mine lyttere, som mange gange lytter til podcasten, for at høre god rap. Yeah. Hvor det ikke er bare pata mata og alt det der. Men der bliver sagt nogle ret vilde ting her. Så det er Gigs Feed Dave, Straight Murder. Det er store spørgsmål, som jeg altid stiller. Kunne I føle sangen? Ja. Det må sådan være, hvad skal han til jeg at sige? Jeg forventede dig. Nej. Den var god. Ja, det var sygt. Du fucker med den hæftig, mand. Du var sådan der, hey. Du var sådan bob. Ja, men det er sådan, har det altid, når jeg hører ny musik. Man skal altså høre det et par gange. Par gange, ja. 100%. Jeg hører den. Nej, jeg synes, det var fint. Jeg synes, det var fint. Det fede bare sweet flow. Det var helt det fungerede. Ja. Hvad med den sang med Skins? Ja. Det er jo hjernedødt. Ja.
Det, kan du ikke lige fortælle lidt om det? Det synes jeg er ret sygt. Ja, er det ikke noget af det første gang, det sådan rigtig er sket sådan på den måde med en character, laver en sang? Jo, det sagde Warner. Warner er med en over. Det er sygt, men de havde ikke engang hørt et nummer, de havde set. Altså, Luna, ja, det der var. Det var i episode 4. Ja. Der sidder Luna helt casual og sådan, men jeg prøver at eksperimentere lidt med noget musik. Og så spiller hun et beat i højst 20 sekunder, eller sådan noget. 15, et eller andet, helt. Nærmest 10 sekunder. Ja, ja. Et eller andet beat. Så sådan, så selv er det på sådan en hjemmeside, der hedder Jumpstart. Og, ja, det var det eneste, der blev sagt. Og så får Jonas en mail, tror jeg, fra Warner Music. Mm. Nogle dage efter, eller sådan noget, de var sådan, vi har set det her, og det... Så det vil sige, at I har en karakter, der laver musik? Sådan, ja, det har vi vel. Det var jo bare lidt for sjovt, at hun havde siddet og spillet det der. Og så, så lige pludselig, så var vi sådan... Jeg kan ikke huske, hvordan det skete, men så fik I Jonas en idé om, sådan, hvis vi skal lave noget, sådan en sang, så skal det handle om noget af det, Luna elsker mest. Så det starter med... Altså, det starter med Ferrari, som er sådan lidt sjov sang. Hvor at det var bare mig og Jonas, der stod i et studie. Nej, hjemme i Jonas' lejlighed med sådan en sok over en mikrofon og sådan sagde lidt fjum og skøt og forregnet ud. Og så kom den ud, og så kom den. Så blev den lidt stor på TikTok. Ja. Og sådan noget. Så det var meget sjovt. Ja. Og så lige pludselig, så er de sådan... Så på vej hjem fra skole en eller anden dag, så ind i den der messenger tråd vi bruger, så er Jonas sådan, jamen nu tager vi lige næste skridt, steppet op. Du skal være med på Skins' sang. Ja. Og så var jeg sådan, okay. Jeg skal bare lige pludselig være sanger eller rapper, du. Jamen, det er jo, ja, det synes jeg i hvert fald ikke selv, jeg kan. Jeg synes ikke, jeg kan synge. Mm. Men skal vi ikke bare lige prøve at spille lidt af den? Jo, til folk, der måske ikke kender den. Bare lige hurtigt. Vi kører den. Det er Luna og Skins, Fuck Dig. Ja. Fuld banger. 1,1 mil streams. Yes, sir. Gang business. Sådan det her. Hvor I vilde. Tak. Var det udfordrende? Ja. For jeg har altid været den der bærer folk mig om at stille mig op og synge sådan, nej, det kommer ikke til at ske. Jeg kan heller rigtig mange ting. Alene, sådan du... Jo. Eller, og jeg kan også godt, hvis det sådan er for sjov. Ja. Men nej, hvis jeg... Altså, jeg har altid elsket teater og sådan performance, og jeg er ikke bange for at stille mig op og råbe eller noget i skolegården, hvis nogen kan mig... Altså, jeg ved ikke. Men lige når det kommer til sang, så er jeg... Så er det er sådan noget, hvor jeg sådan lukker ned. Ja. Tro mig, det er også fucked up at gå op i Sam's Bar og stå der og lave karaoke der. Det er bare... Der skal meget indenbords, før det er wow, det er den underligste følelse, hvis man skal gå op og gøre det. Du. Men hvad gør du så altså, sådan for at overvinde den frygt? Altså, du, altså sådan... Men jeg tror, det der var fedt, det var, at da vi kom ind til den der producer og sådan noget, så... Det var for det første bare mig og Jonas og Andreas, produceren, på Skins' nummer. Ja. Skins kom først lidt senere. Det var egentlig meget fint. Fordi at så var den pres ligesom. Ja. Men jeg ved ikke. Jeg sagde bare til dem, at sådan... Eller også var det Jonas, der sådan... Skru forventningerne helt ned. Mm. I skal ikke have nogen forventninger. Så kommer det til at gå meget bedre. Mm. Og så var jeg bare... Så stillede jeg mig bare... Okay, Signe, nu synger du bare. Så jeg scrollede bare igennem, og så jeg tænker, de er vant. Altså, de er jo gode til det der. Så rykker de lidt. Det værste var, da vi så lige havde indspillet, og han lige skulle sidde og rette lidt på ting, og jeg bare kunne høre mig selv på repeat. Oh. Og det lød jo så ringe, synes jeg selv i hvert fald. Og det var bare mærkeligt. Man skal virkelig være en tålmodig menneske for at arbejde i et studie. Mm. Ja. Fordi du bare skal høre det der loop hele tiden. Ja, igen, er det samme? Jeg har en bror, der har lavet meget musik. Jeg faldet i søvn til sådan bare sådan loops, der bare kan bare køre om igen. Ja, derfor jeg ikke bevæger mig særlig meget i studiet, selvom jeg har arbejdet meget med musik. Det er rigtig underligt. Hver gang jeg kommer i studiet, sådan, det er virkelig sjældent, jeg har været i studiet, så er folk sådan lidt...
bro, man kan bare mærke på det, at du ikke har været særlig meget i studiet. Der var det underligt at tænke på at arbejde med 10 år med musik og være så lidt i studiet, som jeg har. Ja. Jeg kan ikke lide det. Jeg synes, det for... Jeg har meget med sådan... Lad os lige, der skal ske noget. Ja, okay, ja, så eller det, så skal du indspille det, så videre, du ved, ikke? Det er bare virkelig, det kører mig i ring. Så jeg synes, en kæmpe respekt for folk, der... Man skal virkelig have meget tålmodighed, ikke? Og sådan den der perfektionisme, at man sidder også ned til mindste detalje, sådan lige det der, det ene sekund skal lige være lidt højere, eller sådan. Ja, det er sygt, at man kan det så lang tid. Det er fandme også vildt, hvad man kan gøre i et studie, må jeg sige. Altså, især nu om dagen med autotune og sådan noget, ikke? Jamen, det. Kunne du bare lige pludselig lave... Jeg prøver at se, hvor god du blev, ikke? Ja. Twistede det der bare lige der. Bare lige til det selv. Hurtigt. Der var 1 million streamer. Ja, ja. Så. Pia, hvad laver I egentlig for tiden? Jamen, jeg går i gymnasiet. Ja. Ja. Og jeg kan være efterskole. Ja. Ja. Og så... Altså, jeg laver personligt ikke så meget ellers. Jeg går stadigvæk i... du holder også lige et års pause... Men i vores teaterklub Gavinda, hvor Martha også går, den anden, hende der spiller Maja. Og det er jo det er hyggeligt. Det er jo bare sådan lidt hygge. Men jeg, lige nu er det nok, fordi man jo skal omgås med de samme og sådan noget. Så desværre så bruger jeg ikke helt så meget tid med Gavinda og i Gavinda, som jeg gerne ville. Fordi det er faktisk på albuen, når vi kommer op. Eller faktisk. Men det er jo med albu, selvom vi er... få piger, som normalt er sådan der, hele tiden sammen, ikke? Mm. Men ja, det er bare fordi, at jeg så har valgt at blive nødt til at prioritere gymvennerne, fordi at dem ser jeg hver dag, og vi sidder i et klasselokale sammen, så jeg gider ikke være skyldig, at jeg skulle smide dem hjem, så. Mm. Men det er jo... Ja, jeg går ikke gym. Første G. Christianshavn. Yes, sir. Står du? Full research. Er det ret sygt? Stalker, du. Nej, slå mig. Ej, det var det er et hyggeligt gymnasie. Hvad med anemoners? Hvor ligger dit... Fyn, en lille by, der hedder Olderup, ud for Svendborg. Det er chilleren. Altså, folk er super søde. Det er sådan, jeg har aldrig nogensinde været et sted, hvor der bare ikke er nogen idioter. Og det er der ikke. Sådan alle mennesker er bare nice. Det er ret vildt, ikke? Fordi man er vant til, man har altid, sådan, der er altid de der to sådan, rødder, der bare skal fuck det hele op. Men det er der ikke. Folk er bare... gode, som dagen er lang, så det er helt fantastisk. Men jeg får bare sådan, jeg chiller også bare meget, bare fordi der er hele tiden mennesker, som i det her også med social overstimulering, trækker sig tilbage, får malet lidt, taget nogle billeder, chiller lidt, lytter til musik. Det er noget musik efter skole, så sådan, uanset hvor man går, så er der en, der sidder og spiller. Du vil ikke gerne lave musik? Eller nej, nej, egentlig eller? Ikke. Jeg ved ikke. Jeg vidste bare ikke lige, hvad jeg skulle lave, og så havde jeg bare hørt rigtig godt om det sted, og så startede jeg der. Fordi at det har et godt ry og sådan søde mennesker og sådan. Det var jo også rigtigt. Så nu får jeg faktisk sangundervisning, men det er ikke noget sådan. Hvor meget kommer du så til at græde, når du skal stoppe det? Ja, jeg ved det ikke. Jeg ved sgu ikke, hvor sådan. Jeg tror, jeg er meget god til bare du ved, at have det sådan et. Jeg skal ikke kunne sige det. Det er heller ikke så langt ind i forløbet endnu. Nej. Men det hele er jo sjovt lidt på afstand. Altså man har lidt distance til det, fordi der stadig er mega mange restriktioner og sådan noget. Og det er få mennesker, du må være sammen med. Men det er fint nok. Nu laver jeg det, og så må jeg se, om der kommer noget andet. Eller sådan. Jeg ved ikke lige, hvad der skal ske. Ja. Men jeg chiller bare lidt. Det er klart. Mm. Er der ikke nogen af jer, der blev kontaktet et eller andet Netflix-ting? Et eller andet? Du har jo lidt rygter, et eller andet, eller hvad? Jeg ved ikke, hvor meget man må sige om sådan nogle ting. Det ved jeg ikke. Men hvordan har jeg så fundet ud af det, hvis man ikke må sige? Det ved jeg ikke. Hvad fanden har du lavet? Du ved alt muligt. Altså, du er lidt uhyggelig. Ja, du er lidt uhyggelig. Jeg har kigget lidt på jeres Instagram, og har du bare fundet noget. Var det Christianshavn? Det var det hele. Forstår du? Ej, altså... Man kan bare fortælle kort om det, måske. Ja. Det kan altid pilles ud, hvis det er. Ja, ja. Ja, ja. Altså, det har åbnet op for mere centrum. Muligheder, man ikke vil have ellers. Ja. Og sådan noget som, altså... jeg ved ikke, hvor... Altså, sådan, personligt for mig sådan, med roller og sådan noget, men der er jo også bare sådan noget så stort som at blive kaldt til en casting, om man får afslag eller ej. Det er jo stadigvæk for mig sådan sejr i sig selv. Jeg synes bare, det er sygt, fordi det virker sygt afslappet og meget nuet og meget chill og... Sådan, når man starter et eller andet, og det lige pludselig går hurtigt, og det går godt, så vil man på det meste møde folk, der er sådan, de er i gang, og det føles også, den, når man er sammen med dem, og de er i gang, og hvad er det næste, og hvad der skal ske, og sådan noget. Er meget chill, men jeg kan da forestille mig, at der er alle mulige forskellige muligheder og ting, og I har jo lavet en succes. Eller hvad? Eller er det noget, I ikke vil jinx for meget? Ja, jeg tror også, det er noget med det at gøre. Det er noget at gøre med, at hele tiden være lidt ægte omkring det, eller sådan. Ja, jeg ved ikke. Jeg synes stadig, det er lidt...
for godt til at være sandt. Og ja. Det bliver bare ved med at gå godt. Det bliver ved med at komme nye muligheder. Folk der sådan en pladekontrakt lige pludselig. Eller sådan, det var sådan. Har du fået en pladekontrakt på din fiktive person? Ja, ja, Luna har pladekontrakt. Kom on, lad os ikke give den en lille klap. Der er så mange mennesker, som faktisk drømmer om hele deres liv at blive signet. Hun skulle sidde og, sådan, ja. Sidde og spille et eller andet beat, som Monique selv har lavet. Det er så sygt. Jeg har oplevet mere i det her år, end jeg nogensinde troede, jeg ville opleve i mit liv. Det er helt sygt. Men det er også det, der kommer så meget godt hele tiden, og det stopper bare ikke. Mm. Så jeg ved, men jeg føler ikke sådan. Jeg føler bare ikke, fordi man ikke har kæmpet mega meget for det, ikke? Ja. Fordi så tror jeg ikke, jeg føler mig bare ikke helt værdig. Jeg tænker stadig, sådan, det kunne godt have været sket for alle mulige andre. Det er ret tilfældigt, det lige var mig, der fik rollen, eller sådan. Ja, selvfølgelig så, jeg ved det ikke. Altså, i hvert fald, så tror jeg hele tiden, det er også den der lidt en jantelov, ikke? Hvor man siger sådan, du er heller ikke federe end det. Men det gør bare, at man ikke bliver for høj på sig selv, og man ikke får for høje forventninger. Mm. Fordi jo højere forventninger du har, jo mere skuffet kan du ellers blive. Så sådan, jeg sætter sindssygt meget pris på alle de ting, der sker. Men jeg har hele tiden sådan en dæmper på, der siger, det kan også godt bare stoppe her. Det kan også, i morgen det. Så kan det godt være, så er det hele bare glemt, og så var det bare det, og så havde jeg det stadig fedt med det, ikke? I stedet for, selvfølgelig skal man skal have drive, men hvis det drive bliver for stort, så laver du virkelig, så du skubber virkelig meget sådan, så skuffelse foran, ikke? Det er pres, så kommer der et pres på, sådan, så skal jeg også gøre det her. Hvis jeg ikke opnår det, så er jeg ikke god nok, eller et eller andet, ikke? Og det vil jeg bare helst ikke have for mig selv. Fordi jeg gør ikke nogen ked af det, hvis jeg bare er ung fra i morgen af, og bare sådan ikke er noget, eller bare sådan, slapper af. Jamen, det er ikke også et kæmpe problem i den ungdom nu om dagen, at alle skal være præcis, et eller andet? Præcis. Altså, kan du ikke bare være dig? Og hvis du så arbejder i den her kaffebar, men så arbejder i kaffebar, og så gør dit bedste på og så arbejde hårdt, drømme. Det vil godt være, at drømme og alle mulige ting, men jeg kunne forestille mig et kæmpe problem i ungdommen nu om det, at man bliver fortalt det der med, at du ligesom sådan, du kan blive til hvad du vil. Det er jo sådan alle muligheder. Selvfølgelig var det, du havde mindre frihed, men det var også nemt, fordi du vidste, okay, min far var tømmer, jeg blev tømmer. Ja. Nu har vi bare fået alle muligheder i verden. Det gør bare, at frygten for at vælge forkert, FOMO igen, hele tiden går glip af ting, den er bare så stor, som at nogen bliver hæmmet. Hvor gammel var du nu igen? Jeg er 15 år gammel. Hvordan har du så mange gode tanker? Det er Almone, hun er. Hallo, bror, jeg fandt først mig selv som 27 år eller sådan noget. Altså, ej, bror, kæmpe respekt, fordi at I kan have de tanker i så ung en alder, hvor at hele verden ligger for dine fødder, og du har så mange år, du skal lave alle mulige ting, at I er så rolige omkring det, og I er så chill omkring alle de her forskellige ting. Det skal I bare lige vide, ikke? Tak. Kæmpe respekt, og jeg tror også, det kommer til at gøre meget for jer psyke. Ja. Fordi der er rigtig mange mennesker, som lige pludselig bliver, du ved, semikendte, og der skal lave alle mulige ting, som bliver sådan meget op i deres egen røv, og begynder at ændre sig rigtig meget, og begynder bare at være nederen, og du ved, alt sådan nogle ting. Og så til sidst, når de finder ud af, at jo, alle bare forsvinder fra dem, fordi de bare har været nogle idioter, så kryber de tilbage, og sådan, du ved, sorry, jeg ved godt, jeg var en idiot, og sådan noget. Fordi nu er du nede. Præcis. Så hvad så? Altså, nu er du nede, nu går det ikke godt for dig mere, så skulle du krybe tilbage, og sådan noget. Så jeg synes, ærligt ikke det der, du sagde lige før, det var, du ved, som I snakker om, det kæmpe, kæmpe sejt, at I allerede har de tanker. Men jeg synes godt, at man kan tage den ud på vores generation, eller i hvert fald også omgangskreds. Og sådan. Jeg synes fandme, at der er nogle kloge mennesker, der er sindssygt meget selvindsigt, og rigtig gode til at reflektere over, ikke bare, hvor de er lige nu, men også, hvor de er i forhold til andre mennesker, og hvor sådan privilegeret man er i forhold til, hvor man har været før i tiden. Generelt bare, der med sådan at være, se udefra, at være god til at og lige sådan gå op på det her dybere niveau, hvor man ikke bare kører på sådan en eller anden motor, men at man lige tænker, hvordan har jeg det egentlig? Og sådan nogle, jeg ved ikke, en blanding med det, og så at der selvfølgelig også er alle mulige sociale medier, som gør, at der er rigtig meget overflade og facade og lavt søvær og sådan noget. Altså det, men det er sådan, jeg ved ikke, om det er en balance, eller om det er bare en ultimativ ubalance. Altså jeg kan ikke helt se det, men jeg synes, der er nogle rigtig gode faktorer i det også, at vi globaliserer os, og vi når ud til hinanden på et nyt punkt. Ikke? Lige pludselig så kan man faktisk se andres virkelighed eller sådan realitet meget tættere på, end man har kunnet før i tiden, fordi vi er sindssygt connected overalt på verden. Ikke? Jeg tror, det gør, at rigtig mange mennesker i en yngre alder lige stopper op og sådan tænker over mere, hvad vil jeg egentlig have? Er det godt, hvor jeg er? Altså, vi lærer at lige mærke efter. Mm. Det tror jeg virkelig er en positiv udvikling i alt det her negative. Ja. Hvad hedder det? Har I egentlig nogle gode råd til sådan,
til folk. Sådan, jeg virker som om, jeg er meget afklaret i forhold til sådan noget sociale medier og alle de her forskellige ting, når man tænker også på jeres alder og den generation, jeg er i og den tid. Har I egentlig nogle gode råd til sådan, sådan både det der med, at jo, det er okay bare, du ved, at bare være chill på Instagram og ikke behøve at være perfekt hele tiden og sådan noget, og har I gode råd til, hvordan man bruger det? Jamen, altså, jeg føler bare, det er bare vigtigt at have sådan en fucking personlighed, og man skal bare tage at være sig selv. Der er virkelig mange, der har den der ene gruppe, de virkelig stræber efter at være sammen med, og ikke er alene. Altså, man ikke kan være... De, sådan, jeg føler bare, der sådan... Nu roder jeg helt rundt i mine ord, men sådan, jeg føler bare... Det gælder bare, altså sådan, gælder bare om at være sig selv. Ja. Og tag det, som det kommer. Tag det, som det kommer. Tag en dag ad gangen. Og ja, det er mit motto. Ja. Det ved folk. Men har I hørt om hende der? Jeg kan huske, hvem det var, hende influencer, som du var lige pludselig begyndte at poste kun dårlige ting, der skete. Jeg sad lige og tænkte på det. Hun mistede sygt mange followers. Det var sådan noget med, at hun begyndte... Ja. Altså prøv at vi er alle sammen enige om, her forleden, der vågner jeg. Og det første, der sker, der vågner jeg, smadrer min tå ind i en fucking maskine. hvad hedder det? Og der bløder bare ud over det hele. Det er sådan, vågner jeg. Det lægger man jo måske op. Men... Ja. Så i løbet af dagen, så er der en eller anden æg, der falder på jorden, og de der datter, og så er der lige pludselig et eller andet waggash, og så er den lidt sur og irriteret. Ja. Men hun begyndte jo at gøre det. Nej, så postede fedt. Hun bare... Alt, der var dårligt. Alt hele tiden, som bare var ægte og wag og sådan noget. Så mistede hun bare fuld followers ud af og sådan noget. Men hun var bare sådan, jeg bliver nødt til at prøve at gøre et eller andet, fordi jeg har så mange followers, hun til at gøre det der. Og så synes jeg var fucking sejt. Jeg sidder lige og tænker og lidt og sådan... tag det der, og så... gør sådan her med det, ikke? Eller sådan, altså, tag det helt ind og gør det helt smart i forhold til den situation. Men jeg føler, at jeg har prøvet at gøre det samme, bare på et meget mindre niveau, fordi hun har jo helt sikkert også i forvejen haft et flow med at poste ting. Ja, hun er jo, folk vil gerne følge med i hendes liv. Spørg mig ikke, hvorfor. Det er jo så underligt, at vi lige pludselig så er vi blevet så engageret i, hvilken kaffe folk går og drikker, ikke? Eller sådan. Det er jo sådan, så latterligt, at det er blevet vigtigt for os at vide, hvor de der bukser var fra. Men sådan, at hvis du bare du har at du har et billede, og du ved sådan, det her, jeg ser fucking godt ud på det, eller min veninde ser fucking godt ud på det, og sådan, vi er det her lækre sted og sådan noget. Sådan, lad være, hold det for dig selv, lad være med at tage det billede, du ved, du sidder et sted, hvor det er idyllisk, og så sådan, så hvis du så endelig skal pose noget, så gør noget, der betyder noget for dig, når jeg tegner lidt, så sådan, så var jeg sådan, okay, jeg synes ikke, det er sådan mega pænt, det jeg har lavet, eller et eller andet. Så lægger jeg det ud alligevel. Bare sådan, fordi det har noget med mig at gøre. Sådan, jeg er sådan, okay, jeg er ude og gå i den her tur. Det er fucking flot. Jeg synes virkelig, at det er flot lige nu. Ikke? Sådan en eller anden grim skov. Tag et billede og smid det op. Eller sådan, noget, der faktisk afspejler dig. Og ikke lefler for det, som alle andre forventer af dig. Ikke understøtter sådan, okay, jeg er fucking nice. Jeg har mange penge. Yeah. Altså det overfladiske ting, som overhovedet ikke med noget, der med din personlighed at gøre. Fordi det hedder en profil. Det er jo dig som person. Du får lov til at opstille dig som person. Og det udnytter man latterligt meget, for du får lov til at opstille en anden... Du kan være, hvem du vil. Man kan jo skabe det. Du kan jo være, hvem du vil. Præcis. Det er sjovt, fordi at i gamle dage, så var det jo sådan, at så på Facebook, så var man venner med dem, man faktisk var venner med. Så havde man måske sådan 50 eller sådan noget. Du var på Facebook, når du tog på ferie, så tog du rigtig mange billeder. Men du postede ikke nogen. Du tog bare rigtig mange billeder, og så lavede du et album. Og så poster du albumet ud til dine venner, og så havde du sådan noget, måske sådan 50 billeder fra en ferie. Og det var en fed tid, for det var sådan, så tog man alle masse billeder, og så lavede man sådan en album, og smed man det ud, og så kiggede folk, og så var fed ferie, for det ville du også gøre i gamle dage før det, så ville du måske tage en masse billeder på et kamera, og så ville du mødes over en kop kaffe, og så ville du se, prøv at se her, og så var jeg her, og så var jeg her. Og nu er det bare sådan, nu sidder man og facetimer på ferie, og siger, prøv at se, hvad jeg lavede lige nu. Det er alt sammen bare helt sådan, her nu, du, hvor er det sådan et. Jeg synes jeg bare godt, man kunne gå tilbage til nogle af de der old school ting, fordi det gør jeg også virkelig sådan. Det kan jeg også forestille mig, at I også begynder på stille og roligt, så gå tilbage til lidt af de der old school ting. Ja, også det er også blevet sygt populært igen. Ikke? Nej, men altså, det er det. Man har ikke de der, hvad hedder de der, hvor man trykker, så kommer det bare ud. Jeg lå min kæreste helt bitter af det. Han er sådan print, altså, det er sindssygt, men han så billeder alt. Ja. Og sådan, du ved bare nuet, det er 100 gange federe. Ja, ja. Jeg kommer ikke til at vise min Instagram-profil til mine børnebørn, og være sådan set, det er mig. Det er det real deal, man viser. Ikke? Og det er jo fantastisk at sidde og se for ens forældres ungdom.
eller sådan gamle malerier og sådan. Det er der, hvor det er bevaret. Det er det, man husker. Det er jo ikke alle de ord, der blev sagt. Eller sådan. Det der, jeg ved ikke, dengang du sad. Sådan. Det er jo sådan noget, der bliver glemt. Det er de ægte ting. Jeg vil også hellere huskes for mig, inden for den tids fashion trend eller et eller andet. Ja. Det er ikke det, der jeg elsker. Jeg kender også en, der er fuld baller med mad og alt muligt på sin Instagram. Han er verdens mest nære menneske i virkeligheden. Altså det sjoveste er sådan der. Jeg kan ikke sætte mig ind i, at hvorfor skal du spille baller, men du var verdens mest nære menneske sådan der. Du, altså sådan, jeg forstår det ikke, og jeg synes det er lidt ærgerligt. Ja, jeg synes en ting der, der er en eller anden en blogger på Instagram. Hun fortæller det. Hun vender noget af det faktisk til noget positivt, og det er, hun siger det her med, at der er også nogle gange, så kan man også få lov til ligesom at så længe man sådan folk, eller man ikke skjuler det og lægger låg på det, så sådan, det er også fair nok, hvis man har lyst til at sådan, jeg vil faktisk rigtig gerne have det her udtryk på min Instagram, også selvom det måske ikke er mig i virkeligheden. Jeg vil rigtig gerne se mega glad ud, og selvom Men så skal man også kunne turde blive konfronteret med i virkeligheden, så skal man kunne være ærlig omkring, at det her, det er bare min Instagram-person, det er min facade. Altså, jeg skal ikke snakke, som jeg har 2700 post eller sådan noget, og du har postet og postet rigtig tit, og altid gør det og brugt det meget, og altid du vil bruge det til branding, bruge det til alle mulige venner og familie, alle de her ting og sådan noget, så jeg ikke skal stå og spille heldig overhovedet på nogen måde. Men jeg tror bare, at med tiden begynder man at tænke meget mere over det, fordi man begynder at mærke sådan lidt, at man på en måde nogle gange, når man tager sin telefon på ham, er sådan lidt syg. Man bliver sådan lidt syg nogle gange. Sådan lidt, synes, det er et problem, selvom man selv er i det. Så kan man jo stadig, altså netop, så er man jo faktisk endnu mere tæt på det, ikke? Altså, jeg synes, det er så fair, det handler ikke, når man spiller hele dagen, så fair at sidde og sige sådan, det er mega nederen, at folk skal udstille sig selv på Instagram, og så selv gøre det, fordi du er også bukket under for det, ikke? Altså, du er bukket under for presset. Ja, kæmpe. Så sådan, det er jo bare så fint, at man stadig, men altså det synes jeg faktisk er endnu mere stærkt, at man er selv i det, men man har ikke, det er for svært at træde ud af det. Ved du, hvad jeg synes det værste er? Det var også det, du snakker om, det der med at til fest og sådan noget, ikke? Jeg har set utallige gange unge mennesker tage deres telefon frem, sende en snap, fuld fest, og så lige så snart de tager den ned i hånden og har sendt den, så står de sådan her. Ja, det. Så står de sådan kede af det. Mm. Sådan, du ved, hvor man sådan, er vi ikke enige om de fedeste fester, de fedeste ting, man har været til, der har man glemt at lave en story op? Det. Fordi man bare har hygget sig for hæftigt, så man har bare glemt at lægge det op, fordi man har været, sådan, man har været så meget i hyggen. Det. Jeg synes, det her, jeg har fået noget, nu nævnte jeg de der kameraer før, det synes jeg er fedt, fordi tager man et billede på sit lille digital kamera, for det første, så ser det pisse fedt ud, fordi det er sådan rigtig old school vibes. For det andet, så er der ikke den her med, at man lige kommer, altså, jeg kunne jo faktisk også lige gå ind på Instagram nu, når jeg har taget det her fede video, lige poste den, og så lige tagge mine veninder og sådan noget. Det her, det tager 2 sekunder lige at tage et billede, og det er jo også meget rart lige at få, altså, det her med, det bliver så fedt for mig om nogle år at se tilbage på de her billeder, jeg har taget fra nogle af de fedeste tider. Mm. Men sådan, bare, det behøves nødvendigvis bare ikke at blive postet til alle, og men det er skørt, at vi har næsten en lille djævel, der sidder inde og siger til os, du skal poste noget, det er fredag aften, du skal vise, at du er i byen, ikke? Det er sådan, der er ikke nogen, der vil, jeg vil ikke sidde og skrulle ikke, og sådan, når Daniel har ikke lagt noget op i dag, hvad fanden, han laver ikke noget fedt? Det tænker man jo ikke over, men det tror jeg næsten, nogen kan føle sådan, okay, hvis jeg ikke lægger noget op, så tror folk, at jeg sidder derhjemme og keder, ikke? Det er så sygt, hvor meget vi hele tiden er opmærksomme på, eller vi tror, at folk er opmærksomme på, hvad vi laver, ikke? Det er fordi, du tænker på, i gamle dage var det meget sådan noget med, at så gjorde man mange ting for sig selv. Nemlig. Nu gør du ting for andre. Det er sådan lidt, okay, jeg tager og spiser der, fordi så kan jeg lægge det op, fordi så kan andre tænke sådan, jo, hvad med at bare gå derover og spise der, hvor du har lyst til at spise, fordi du har lyst til det. Ikke fordi, at du skal vise det til andre, at du spiser på et eller andet. Ja. Det er så skørt. Ej, hvor sejt. Jeg synes virkelig, det er nice at have inde i studiet, fordi I er virkelig unge og sådan noget, og man er stadig sådan ret afklaret på mange ting. Og sådan lidt, jeg får det positivt lys for mig, fordi jeg nogle gange er meget efter unge, den helt unge ungdom i min podcast. Så berigelse, hvad hedder det? Vi sådan stille og roligt skulle til at slutte lidt af. Mm-hmm. Lige høre sådan lidt drømme, hvad I tænker, og hvad der skal ske, og sådan lidt.
Yeah. Bare stille og roligt. Det havde I også, det spørgsmål, kan jeg se. Ja, men det er sjovt, når du sidder og siger, da vi sidder, vi er unge mennesker, der er også dyrker lidt selv, og ved spørgsmålet sådan, vi er så unge og sådan noget. Og så samtidig, så er vi også, så er man lige pludselig voksen igen. Nu skal du også styre på din fremtid, så du skal også vide, hvad du vil. Nej, det var bare mere erhvervsmæssigt, tænkte jeg faktisk. Jeg tænkte mere sådan, med skuespil og med alle mulige ting. Og... Jamen, det er da det første, min mormor spørger mig. Sådan, hvad skal du lave med dit liv? Altså, det er jo det, folk vil have. Altså, nu, normalt så var man jo også blevet voksen på det her tidspunkt. Man skal være med at tænke på det på den måde. Man skal være med at lytte til de der voksne. Når du er 30. Beslut jer. Når du er 30, er du voksen. Okay, det gør det her. Ja, altså, jeg synes bare, altså, det er jo det, mit motto er, det er sådan. Lad os høre mottoet. Vi tager det, som det kommer. Ja. En dag ad gangen. Ja. You only live once. Det her, altså det kører vi med. Vi kører, altså, har du, jamen jeg ved ikke, det er bare, det er også sådan, jeg har det med alt, hvad der sker lige nu. Mm. Det, jeg bare drømmer om, det er, at jeg kan lave det, jeg elsker. Og så må jeg jo finde ud af, hvad det er. Lige nu kunne det jo godt være. Det er altså sådan, lige nu elsker jeg skuespil. Mm. Men jeg ved jo ikke, om det er nogen, altså på et eller andet tidspunkt vinder. Så sådan, jeg tror bare, jeg finder ud af det løbende med alle mine oplevelser. Mm. Tager det med mig, alt hvad jeg oplever. Og, ja, men... Hvad tror du, jeg skal til at sige til min redaktør nu? Og det er derfor, vores podcast hedder Rejsen. Ja! Fordi på en eller anden underlig måde, ikke, så skal jeg altid få draget det hen til, at... Det handler om, at rejsen er lige så vigtig som målet. Oh. Og det er derfor, den hedder Rejsen. Nej. Ja, tak. Så smukt. Så pigerne, tak for i dag. Ja, tak. Det har været et dejligt interview til alle dem, der lytter med Silje og Anne Mone fra Centrum. Og kæmpe shout-out til Jonas Risvi. Ja. Savner dig. Ja. Nu skal jeg spille et nummer til sidst. Med, der hedder Rooftop med E-Log og CY, det må være hende, der synger. Ja. Yeah. Mm. Og så er det ret sjovt det her med, at jeg nævnte jo Arti Arti, jo, ikke? Mm-hmm. Benjamin Hav og Jonas Risvi og Thor har jo også været med i Rejsen-podcasten. Ja, det er helt højt. Så der lige pludselig så er der så meget synergi hele vejen rundt og sådan noget. Derfor var det også vildt fedt at have jer inde nu, fordi nu sker der lidt mere synergi, ikke? Yeah. Ligesom når man spiller FIFA, så er der de der grønne pile og sådan noget. Alt kan trække det, sådan for der de der orange og røde pile, eller hvad det er, så har vi grønne pile nu. Det betyder, at der er bedre synergi, ikke? Yeah. Og ja, til allersidst, bare tak for interviewet. Og held og lykke med whatever I kommer til at foretage jer. Tak for det. Og tak til alle, der lytter med. Mm. Vi ses.